Rigtig hjertelig velkommen til Sara Blædel. Tusind tak skal I have. Desværre så kunne Kette Totsal ikke komme med, Sara. Ej, men det glæder mig meget at høre, at du har bygget støt og roligt op til i aften. Det kunne man sige. Det er rart, der er nogen, der kan gøre forarbejdet. Ja, og det er det sjoveste af det hele nogle gange. Velkommen, Sara Blædel. Tusind tak. Ja. Hold op, hvor er I mange. Ja, og de er sønderjyder alle sammen. Ja, det er lækkert. Det er derfor, jeg er kommet. Nå, det er det ikke helt. Okay. Ja, så. Jeg har jo været... Tak for invitationen. Ja, det var så lidt. Nu har du været igennem så mange, så tænkte du, hvem fanden er der snart tilbage? Nå, der er Sara, hende napper jeg. Ja, det var rigtigt. Det var godt set og hørt. Nej, det, jeg har været ude efter det før, men det kan du ikke huske. Nå, ja, det var hvad går det ud på? Det var krimimessen forrige år, der mødte jeg dig jo. Og så havde du så travlt, du skulle ikke holde foredrag. Det må du undskylde. Ja, jeg er også ked af, at jeg græd også hele dagen. Kan jeg godt forstå. Så fik jeg fat i Jacob Melander i stedet for. Åh, men det var heller ikke så dårligt. Ja, men det skulle have været... Ved du, hvad de kalder ham i Canada? Jeg var på bogturné, og så sagde de, hvordan går det med ham der, The Striking Viking? Og så sagde jeg, men fanden snakker jeg om? Så kunne jeg, altså, de begyndte at forklare, at han var sådan høj og flot, og så sagde han, nå, Jacob Melander. Ja, sagde de, ja. Det er sjovt, du siger det, fordi Sønderborg Nyt sender direkte lige nu. Hej til jer derhjemme i stuerne, på badeværelset, i soveværelset. Sønderborg Nyt var på jeres smartphone. Jeg var ikke klar, at det var sådan et program, vi var i gang med. Jo, det er det. Okay. Og jeg tror, at Jacob han sidder derhjemme og ser os. Ja, det er Nå, du kender ham så altså. Ved du hvad, Jacob Melander, når nu du siger, kender du ham, så kan jeg altså helt ærligt sige, ja, det gør jeg. Ja. Ved du hvad, vi gik i klasse sammen på Østerfejl Magtsgade skole. Det vidste i jeg i 4. ikke. Klasse. Er det ikke gak? Jo. Vi havde en dejlig, dejlig dansklærer, som hed Marlis. Og jeg ved ikke rigtigt, hvad det var, hun kom i lektierne, men to af os, vi begyndte i hvert fald at slå folk ihjel. Ja. Det vidste jeg slet ikke. Nej, det var også ret sjovt. Ja, det er pudsigt, ikke? Ja. Det kommer sådan bare ud af luften, når ud af ærmet. Ja, det er sådan, det er det med godt forberedte folk. Ja, ja, det er jo så pudsigt med dig, Sara, fordi jeg har jo kendt din far. Mm. Leif Blædel, han var jo journalist på Information. Ja. Jeg mener, han fik Cavlingprisen oven i København på et tidspunkt. Han var jo faktisk hardcore dygtig journalist. Det var han. Og jeg ved, at han var på det der nakkered, før det blev berømt på tv. Det kan du godt kalde det. Ja, for han skød en ræv ude i, var det Gribskov? Jeg skal ikke lige præcis kunne sige, hvor det var, den blev skudt, men skudt det blev den i hvert fald. Ja, fordi han ville finde ud af, at man kunne spise ræv. Ja, vil du have det hurtige svar? Ja. Det kan man ikke. Nej. Men ved du, hvad han så sagde? Altså, jeg kan lige så godt sige, altså, jeg var jo ikke så forfærdeligt gammel. Jeg har været måske 10 år. Han skrev senere en kogebog, der hedder En jæger gik og smage. Og han synes jo, at det her det skulle prøves. Mm. Og det havde han på en eller anden måde fået pisket op til noget helt særligt. Og nu siger jeg det bare, som det er. Der stank af rævepis i hele huset længe. Og så bagefter, så påstod han hårdnakket, at nu kan jeg så ikke huske, han påstod hårdnakket, at det bare var, fordi det var et forkert køn. Nu kan jeg så ikke huske, om det var en han eller en hundrev, men man kunne sagtens spise den anden. Han gjorde dog ikke forsøget. Nej, okay. Nej, godt for os. Ja, han var virkelig nakkeredefaren. Ja, det synes jeg måske godt, man kan sige. Da du, vi skal jo vide, hvem du er, og hvem er du egentlig, ikke? Altså, jeg har fulgt dig fra, at du var forlægger, Sara B. Ja. Og jeg har da købt nogle af dine bøger. Det er jeg virkelig glad for. Det var der ikke så mange, der gjorde. Nej. Så tak skal du have. Her i Sønderborg var jeg den eneste. Ja, det kan jeg forestille mig. Men ved du hvad? Men før det, og længe før det, din mor er skuespiller, Anne-Grethe Nissen, og så har vi Leif Blædel, der din far. Men du er ligesom om, jeg har indtryk af, at du valgte eller prøvede at vælge noget andet på grund af en særlig årsag. Vil du fortælle lidt om det? Ja, men det vil jeg egentlig gerne, hvis det er det med min ordblindhed, ja, du taler om. Fordi, men inden da, der vil Carina gå herop, hvad hun jo helt har husket, med en sodavand til dig. Og det er dejligt. Ja. Tak for det. Og tusind jeg vil gerne tak. Have en hel karaffel vand. Ja. Og jeg troede, du ville. Ja. Nu vender du ryggen til kameraet, du ødelægger helt udsendelsen. Ja, jeg er ked af. Ej, du gør ikke overhovedet ikke. Og hun er faktisk sød. Sådan der. Skal man sige. Tak. Prøv at se, hvor yndig hun bevæger sig hen over sækken. Ja.
Ja. Var det det, du tænkte, at vi lige skulle gå ind omkring? Ja, det er ligesom, du vælger en anden karriere, du prøver nogle andre ting. Ja, men ved du hvad, det her er egentlig ikke sådan et bevidst valg. Det er sådan, eller var sådan, da jeg var barn og ung. Mest barn, der var jeg meget indadvendt og egentlig et ret stille barn. Sådan en, der, jeg havde også nogle helt ufatteligt larmende forældre, så det kan også godt være, at det bare var for ligesom at give dem plads, at jeg så selv trak mig lidt tilbage. Ej, det er ikke rigtigt, men jeg var sådan et lidt stille barn, og jeg kunne godt lide at læse. Og det lyder jo mærkeligt, når jeg nu starter med at sige, at jeg er ordblind, at jeg var det i en mere udtalt grad, da jeg var barn. Og jeg er ikke stærkt ordblind, men nok til, at sådan, det tager mig lang tid at læse en bog. Nu kigger jeg bare lige her rundt og ser, hvor mange af jer har læst de 5. Ej, det er, ikke? Og det er jo mysterier for børn, og det er ved Gud ikke, det er ikke hardcore krimi overhovedet, men det er det der med, at der er 4 børn og en hund, som skal opklare det ene efter det andet, og hvorfor er der lys ude i fyrtårnet, og alle sådan nogle vanvittigt spændende ting. Ja. Og dem begyndte jeg at læse, og ved du hvad, det der vagte min læseglæde, det var faktisk det, fordi jeg var lang tid om at læse. Altså, jeg læste ikke lynhurtigt, men det der med, at der var noget, man skulle følge med i, og noget, der skulle opklares, og noget, der skulle løses, det synes jeg simpelthen, jeg var en af dem. Og det der med at være en i historien, det drev jo videre, og det var 4 børn og en hund, ikke? Og jeg kunne lige så godt være hunden. Det var ligegyldigt, hvem jeg var. Det var ikke vigtigt, hvad jeg var, bare jeg var med, og bare jeg var en af dem. Mm. Og den der lyst til at læse fortsatte op til Agatha Christie, og altså alt det der, man skulle læse i skolen, det var ikke fordi, at det drev voldsomt i mig, vel? Det var mere det der, jeg sådan havde lyst til. Og jeg synes, det er så vigtigt, det der med at få vagt sin læselyst. Og min mor og far, det var jo smart træk af dem at sige, jamen det skal hun bare, så længe hun har lyst til at læse, er vi egentlig glade ligegyldigt, hvad hun læser. Fordi når man har den der ordblindhed med sig, så er noget af det værste, det var det i hvert fald for mig, eller det er det for alle ordblinde, det er, når man får læsestykker for i skolen. Og selvom man øver sig helt utrolig meget, og det gjorde jeg altid, fordi det er jo direkte at åbne ind til sit svageste punkt. Det er jo at blive udstillet simpelthen, ikke? Og der hvor man godt ved, at man har en svaghed i forvejen, så det kan også godt være, at I vil kunne genkende det her, det kan læse stærke sikkert ikke. Men selvom jeg virkelig havde øvet mig i det der læsestykke, jeg havde for, så fik jeg så ondt i maven. Jeg kan ikke huske, når man skulle rundt, og så vidste man, når det nærmede sig pegefingeren, nærmede sig en, ikke? Og jeg kunne være glædet helt ned under bordet. Jeg synes, det var ikke fordi, jeg ikke kunne. Det var fordi, det var så rædselsfuldt, at andre ligesom skulle sidde og følge med. Jeg synes, det var hæsligt. Og det var kun lige på nippet af at være slået af det der med, at skulle op til tavlen og skrive, hvor alle gloede. Ikke? Og det er jo ikke fordi, jeg ikke kunne. Men for sådan en som mig, er endelser bare aldrig rigtigt naturligt. For mig er det ikke totalt logisk, om det er ENDE eller ENE. Og det ved jeg godt af, så vil der sidde nogen og tænke, jamen det giver jo sig selv. Det gør det ikke nødvendigvis for mig. Og derfor er det der med at være datter af en journalist, og i særdeleshed sådan en lidt fremtrædende, larmende journalist, som min far han var, det kan godt være lidt anstrengende, fordi så får man jo det der uendelige spørgsmål om, jamen du skal vel også være journalist, ikke? Og for eksempel, når vi havde idrætsdag på skolen, kan I huske idrætsdagen, ikke? Ja, ikke? Godt. Vi havde idrætsdag, og tro det eller lade være, men jeg var skidegod til højdespring og 100 meter løb. Ja, det ville man jo ikke gætte nu. Men det var jeg faktisk. Og havde glædet mig. Jeg kunne enormt godt lide idræt, og jeg kunne enormt godt lide det der. Og så et par dage inden idrætsdagen, så fik jeg så at vide, jamen Sara, det er jo dig, der så kan skrive til skolebladet. Og ved I, hvad der så skete? Ja, det ved I godt. Jeg kunne desværre ikke den dag. Og det er så ærgerligt, ikke? Altså, det er så ærgerligt, fordi det var jo ikke lysten. Men det der med, at så skulle noget, der egentlig var enormt sjovt, udstilles, ikke? Og jeg kan stadigvæk også sige, hvis der er nogen, der beder mig om at skrive et referat, så kan jeg stadigvæk ikke den dag. Og jeg synes sgu, det er ærgerligt. Altså, der var en gang, jeg kunne også godt lide at skrive stil, tro det eller lade være, men jeg kunne godt lide det der med at fortælle de der historier. Og så en gang, jeg har nok gået i 7. klasse, tror jeg, hvor jeg havde afleveret en stil. Og så fik jeg den tilbage med helt utrolig mange røde mærker i.
Og det var jo lige præcis det. Og så en lang klamamse om, at nu måtte jeg ærligt talt snart til at stramme mig lidt op, og nu måtte jeg lade være med at tjuske, og nu måtte jeg det ene, og det andet, og det tredje. Ikke? Så tog min far stilen. Og marcherede i sin rulamspels og træskostøvler ned på Valsø skole, hvor han stillede sig op foran min klasselærer og sagde, du skal aldrig dræbe min, eller fjerne min datters lyst til at fortælle en god historie. Tror jeg, det var pinligt i 7. klasse. Jeg var der gudskelov, ikke? Men det var jo det, det handlede om, ikke? Altså, man kan jo godt have lyst til at fortælle en historie. Og så, nu har jeg skrevet så helt utrolig meget og læst så helt utrolig meget igennem årene. Altså, at det jo kommer til at flyde mere naturligt i mine fingre. Jeg var bestemt heller ikke hårdt ramt. Mm. Men det skal jo ikke fjerne lysten. Nej. Vel, det skal jo ikke fjerne lysten til at fortælle historier. Nej. For jeg oplevede, jeg er lidt ældre end du er. Ikke mig. Og han køn. Okay, det sidste kunne man gøre. Ja. Jeg husker i skolen, at der havde vi to drenge, der var overblinde. Og der var psykolog på dem, for man mente, de var dumme. Oplevede du noget? Ja, det gjorde jeg faktisk også. Ja, meget skrækkeligt. Jeg kan huske, den ene havde psykologen hjemme hos sin mor. Hun bortviste, hun smed faktisk den psykolog. De ved jo godt, at deres søn er dum. Han var ordblind. Men for mig, der skete det egentlig sådan, at jeg, og det var jo meget skønt, jeg gik i sådan en skole, der hedder Bernadotteskolen ude i Hellerup, som er sådan en kreaskole, hvor blandt andet skuespillerbørn og den slags bliver stoppet ind, hvilket man kan sige er udmærket. Jeg husker de første 3,5 år, som en tid, hvor vi sang Mariehønen evig glad og bagte pandekager. Det var ligesom det. Og så øvede til fredagsstykket, så der var sgu ikke rigtig nogen, der opdagede noget. Og da det sagde endelig, så var, jeg kom faktisk også op til sådan en skolepsykolog, fordi de synes måske, jeg hang lidt i bremsen, når det kom til det der med at læse og skrive. Men så af den grund faktisk, at jeg egentlig ikke synes, det var skide sjovt at bage pandekager og synge Mariehønen evig glad hele tiden, så spurgte mine forældre, om jeg ikke godt måtte skifte skole, så kom jeg ind på Østerfejl Magtsgade skole, som var meget mere boglig og meget mere, så fik jeg lidt et chok over, at man skulle være ude i frikvartererne, det var jeg ikke vant til. Men derinde, der gik ikke ret lang tid, før min klasselærer, hende jeg fortalte jer om før, hun sagde, hey, jeg tror lige, at du skal møde hende her, Helle. Hun er nemlig enormt god til at hjælpe folk med at knække koden til, når de skal læse. I skal tænke på, det har I selvfølgelig allerede gættet, det er 800 år siden, jeg gik i skole. Så der er sket meget på det der, på det område. Det var ikke udbredt på samme måde. Der var ikke så meget opmærksomhed på ordblindhed. Men så kom jeg ned og fik nogle timer sammen med hende, og det gik enormt hurtigt, for at der kom en sammenhæng, der virkede naturligt. Hun kunne et eller andet, hun kunne kode mig på en eller anden måde. Sådan så pludselig gav det mening på en anden måde. Det er jo ret utroligt, ikke? Efter at have været igennem det ene og det andet, nemlig at, er hun lidt tilbagestående? Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg gudskelov ikke huske, hvad de sagde. Nej. Men, det er godt, du ikke hørte det. Det var godt, jeg ikke hørte det, det tror jeg også. Og jeg tænker måske også, det var lidt en af grundene til, at min mor og far var rimelig lydhøre, da jeg spurgte, om det måske var en idé at komme ind og ind i en anden skole. Fordi jeg anser de psykologer for at være dumme. Nå ja, det kan man selvfølgelig sige. Det ved jeg nu ikke, uvidende. Om det er. Ja, det var det måske bare på det tidspunkt. Ja, på det tidspunkt var der bare en anden, altså et andet fokus. Det var ikke. Jeg følte så i det øjeblik, der faktisk blev taget hånd om det. Altså jeg kan slet ikke huske, at det var et langt forløb. Jeg kan egentlig ikke huske, at det fyldte så meget. Jeg husker det lidt, og det kan sagtens være, at jeg nu har bare forskudt tiden i det. Jeg husker det lidt, som om det var en rimelig kort periode, og at der skete enormt meget. Altså det var som om sådan en terning, man ligesom bare fik til at falde i hak, og så blev det meget bedre. Men det var så egentlig også årsagen til, at du tager en uddannelse som tjener, ikke? Altså det var. Men vi mangler nogen her lige. Jamen det kan jeg hurtigt klare. Bare, det er lige mig. Altså nej, ved du hvad, jeg ville faktisk ønske, at jeg var så struktureret, at der var en årsag med noget som helst. Og det kan jeg fuldstændig ærligt sige, det er der ærligt talt ikke. Jeg fik efter 10. klasse et sommerferiejob som afrytter på en restaurant. Ja. Jeg boede nede i Valsø, der skulle man tage toget ind til København, og derinde der fik jeg så det her job. Og på andet, altså for det første, så var det dengang, så langt tilbage, at der jo var, der var fradrag, hvis man gik ud og spiste frokost med firmaet, så kunne man trække hele muligheden fra. Det betød, at frokostrestauranterne havde kronede dage dengang. Og så var jeg jo mødt der, og havde jo aldrig nogensinde prøvet noget, der mindede om det, vel? Altså, så stod jeg med alt det kæmpe og skulle rydde af og følge med, og der var mega travlt.
Det, der så skete der efter min anden dag, det var, at hele personalet blev væk. De skulle nemlig overtage restauranten, de skulle få pakket den af en restauratør, der hed Frans Stockhammer, og det skulle de så åbenbart ikke. Frans Stockhammer var på fisketur den dag. Han har, eller havde, han er her desværre ikke mere, han havde en restaurant, der hed Alsace, nu den drevet videre af hans datter, og hans kone var i den restaurant den dag, og så selvfølgelig noget personale. Og vi stod med den der frokostrestaurant, som var proppet til randen af reservationer. Og så var det så mig, afrytteren på anden dags arbejde, en kokkeelev fra restaurant Alsace og Frans Stockhammers kone. Og værsgo, giv los. Jeg har aldrig i mit liv prøvet noget lignende. Da jeg sad i toget tilbage til Valsø med mine første drikkepenge, jeg har dem stadigvæk, 2 kroner, der var jeg fuldstændig paf, og jeg kom hjem til min far og sagde, jeg vil tjene og lære. Jeg tror, jeg har fået et chok. Jeg har simpelthen fået et chok over, at det kunne være sådan at være ude i det rigtige liv. Og jeg synes, det var så sjovt. Så sjovt. Og du har de 2 kroner? Ja, det er mig stadigvæk. Man skal huske, hvor det hele startede. Ja, jeg synes ikke, det er lidt fascinerende. Det er ligesom, hvad hedder han, Joachim von Anders første 25 år. Ja, det er... Det er dig. Propper ned. Pissen er jeg. Det spytter vi på. Men bliver du så tjener? Altså... Ja, så bliver jeg tjener. Ja. Jeg kommer i lære inde på Hotel Plaza, som er et af de fineste steder i byen dengang. Og Søren Gericke, han var køkkenchef lige inden jeg kom. Og så var jeg så startet der med læretid. Altså, jeg var 17 år. Ikke? 17 år og kommer ind med toget fra Valsø. Og der er ikke noget som helst galt med Valsø. Det er bare for at sige, at jeg var ikke rigtig vant til det der. Og den første, som giver mig et chok, om man så må sige, jeg har ikke været der ret lang tid. Jeg møder klokken omklædt i restauranten klokken 6:30 om morgenen. Skal man fandme tidligt fra Valsø, kan jeg godt sige det. Og så lærer jeg af Svend Åge, som er ham, som styrer restauranten. Han er en benhård børste. Altså virkelig. Han er sådan en, man går rundt med et elevskilt. Så får en fuld restaurant, så kunne han stå der. Plaza ligger lige over for hovedbanen, ikke? Så kunne han stå der midt inde i restauranten, mens alle kiggede og kastede en femmer over til mig og sige, Sara, går du ikke lige over på hovedbanen og få pudset dit elevskilt? Det er bare for at sige, sådan var han, ikke? Nå, men han lærte mig ret hurtigt, at det hedder ja, nej eller ret mig i røven. Okay. Nå. Og det betyder sådan helt oversat, og han sagde det altså ikke med et smil. Det er jo sådan her, det er, ikke? Og det betyder ganske enkelt, siger du ja, siger du nej, eller har du ikke forstået en brik? Nå, okay. Jeg kan godt sige dig, det var jeg altså ikke vant til. Mm. Men det blev jo sådan, og sådan er det jo tit, at der, hvor man får sin største chok, det jeg endte jo med at holde virkelig meget Svend Åge, særligt da det begyndte at gå ud over nogle andre. Mm. Men det der med, at man kommer ind, ikke, og bliver nok. Men det var den ene ting, jeg oplevede, som ligesom satte det lidt på plads. Og så den anden ting, hvor man jo er sådan ung, og ikke, jeg var ikke særlig erfaren med det der arbejdsliv. Mm. Så står jeg en dag lige inden for restauranten, der er telefon og bestillingsbogen, og der er nogen, der ringet ind for at bestille bord. Jeg er i gang med at skrive ned, hvad de hedder, hvor mange personer og hvornår. Og så kommer der en virvlende ind ad døren og råber mig lige ind i hovedet, du skal ikke stå og tale telefon i din arbejdstid. Så fuldstændig refleksagtigt, så holder jeg for os og siger, du skal ikke tale sådan til mig, når jeg taler med gæster. Og i det øjeblik, jeg siger, gæster, så går det op for mig, det er Søren Gericke. Okay, farvel, læreplads, tænker jeg så. Bye bye, Plaza. Men det skete faktisk ikke. Altså, jeg tror, det der, den der sådan reaktion, ikke? Det er lidt ligesom at blive slået på knæet, ikke? Og så spjætter man bare. Vi fik det rigtig, rigtig godt sammen. Ja. Det blev meget fint. Han hjalp mig, da jeg skulle til svendeprøve, det skal man nemlig. Så hjalp han mig med at sammensætte menuen, og han var en alle tiders fyr at arbejde med. Jeg har hørt ham citere, at hvis man opsøger en ny restaurant, og man ikke været der før, så det første, man skal tjekke, det er toiletterne. Hvis de er i orden, så er maden også i orden. Sådan, det skal vi huske. Ja, husk det. Ja. Ikke også? Går så forfatter, forelægger drømmene i dig der, hvor du går og tjener selv? Undskyld, det er sådan en hus, det her. Ja, men det kan jeg garantere dig for, at de ikke gør. Jeg har aldrig, og det kan man jo synes lyder helt vanvittigt skabet nu.
Jeg har aldrig haft forfatterdrømme. Men forlagsdrømmen så? Jamen, det havde jeg lige for sig heller ikke. Jeg har efter... Jamen, det er jo det, der er så åndssvagt, ikke, med det her. Jeg elskede kriminalromaner, som jeg har fortalt. Jeg elskede børnemysterierne. Og videre, da de i skolen begyndte at læse alt muligt andet, så blev jeg ved med, og så læste jeg Maria Lang, Agatha Christie, hvad som helst. Else altså, Fischer? Også Else Fischer, ja, lige præcis. Lige præcis. Ja. Og det var ligesom det, der op... Altså, det jeg kunne lide, ikke? Men jeg tog faktisk, efter jeg var uddannet tjener, så tog jeg også en grafisk uddannelse, eller i hvert fald det meste af en grafisk uddannelse. Og så var der nogle lange, snørklede veje, som førte til, at... Og det her lyder som om, jeg tog den her uddannelse i 1800-tallet, fordi vi sad nemlig med fremkald og fixer, der kørte. Det gjorde jeg ikke. Det var lige inden det hele det gik over og blev elektronisk. Men vi sad i alle de der væsker og arbejdede, og det kunne jeg simpelthen ikke tåle. Så da jeg var 3 år inde i den her 4-årige uddannelse, så var jeg nødt til at stoppe, fordi jeg havde en bravende allergi over for de der giftstoffer. Og så... Som min mor ville have sagt, er det jo godt at have en tjeneuddannelse at falde tilbage på. Ja. Og det gjorde jeg så på den måde, at jeg kom op og arbejdede på det tidspunkt på Skovs Hovedhotel, og Erwin Lauterbach, han var køkkenchef deroppe. Og så var jeg tilbage i det fag, jeg virkelig, virkelig godt kunne lide. Og altså, det her kan jeg underholde med timevis, det bliver enormt kedeligt, men en aften på arbejdet, der fik jeg en lammelse i min arm, og den kom sådan, altså som ud af det blå. Mm. Kunne jeg pludselig ikke bevæge mine fingre, og jeg fik sindssyge smerter i min arm, og blev hentet i en ambulance, og de troede, de forfærdeligste ting var sket, og jeg lå på sådan en intensiv overvåget stue i ret lang tid, fordi de ikke kunne regne ud, hvad det var. Mm. Og det blev bare i helt korte træk 3 år, hvor jeg brugte mest af tiden på neuromedicinsk afdeling inde på Rigshospitalet. Og der var jeg i en alder af 27 år, nået til det punkt, hvor de anbefalede, at jeg fik en invalidepension og fik hjemmehjælp 2 gange om ugen. Ja, det var dengang, man kunne det. Nå, ja. Men som kunne hjælpe mig med indkøb og vask og sådan noget. Ikke? Og det kunne jeg, altså det var så forkert for mig. Ikke? Og mine forældre, altså det er jo klart, når noget kommer ind så tæt på nogen, så påvirker det jo både, ja, selvfølgelig i meget høj grad mine forældre, men også deres vennekreds, fordi det fyldte jo alting. Ikke? Mm. Og en af mine fars virkelig gode venner hedder Per Nørhaven, og han har et stort bogtrykkeri oppe i Viborg. Og han havde jo også fulgt med, de havde jo også fulgt med i det her, der var sket. Og en aften til middag hjemme hos mine forældre, hvor jeg også deltog, så sagde han, så har du jo altid været så vild med krimier. Skulle du ikke overveje at starte dit eget forlag og genudgive nogle kriminalromaner, der har været udgivet før? Fordi det er jo et marked, man godt kunne gå ind på. Jo, men altså, i virkeligheden kunne han lige så godt have sagt, hvorfor starter du ikke et omrejsende cirkus? Altså, det var lidt det samme, ikke? Men dog havde jeg en indsigt i den der grafiske del. Og det blev jo så et år, jeg brugte på at sætte mig ind i, hvad er et ISBN-nummer, hvordan gør man, kan man købe rettighederne til den sats. Han havde trykt Berlingske udgav i slutningen af 70'erne, i starten af 80'erne, en kriminalserie. Berlingske med krimi. Masser, ja, kan du huske det? Engelske. Med masser af oversatte krimier. Og dem havde han trykt, og han havde en masse af dem stående i sin kælder. Og så fik han dem bragt over til mig, og så kunne jeg begynde at læse. Og det blev en lang periode, hvor jeg lå... Hold kæft, I skulle have set det. Jeg lå derinde på neuromedicinsk med den der stak af de der bøger, og blev jo hende... Man lærer dem jo dem at kende, som arbejdede på den afdeling, fordi jeg var der igennem så lang tid. Ikke? Og så begyndte jeg at læse og læse, og jeg kiggede op i det, og i virkeligheden kan jeg jo godt se nu, så mange år efter, at det her var jo en redningsplanke. Mm. Det var jo min vej ud, eller hvad skal man sige, det var snart måske ikke engang en vej ud, men mere en sådan en... Til. Ja, og også for ikke at gå til grunde, ja. Og også for ikke at forsvinde i et hospitalsystem, som man ganske enkelt meget let bliver et op af, når det tager så lang tid. Og der startede jeg det forlag, der kom til at hedde Sara B., som genudgav kriminalromaner. Ja. Og det ved du også, altså det var langt, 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 langt inden nogen som helst krimibølge. Der var en kort krimibølge omkring Maj Sjøvald og Per Vahl, ja. Og så ligesom det dykkede, ikke også? Fush, der i 3. Men jeg husker noget, som du ikke tænker over. Jeg tror faktisk, det er ikke mange, der tænker over. Jeg husker dine omslag, forsiden. Ja. Jeg synes, de var usøgt.
Det mener jeg stadigvæk, at der er, jeg synes også nogle gange forlaget glemmer at promovere omslagene. Jeg kan lige nævne lidt senere i dag, jeg er lidt hug på, ikke også? Man kunne lave en kunstudstilling med nogle af de bogomslag, især i politikens halv, masser af forfatters omslag og så videre. Det ville være smukt, og så kopierer man den, og så sælger dem. Ja, god særtryk. Jeg synes, dine omslag, de var meget enkel. Var det Cornel Woolrich, husker jeg rigtigt nu? Jeg har jo købt dig. Ja, det har du. Det har jeg. Ja. Der var jeg jo også boghandler dengang. Jeg er uddannet boghandler. Det er så rart. Et familiemedlem til Louise Rik. Ja. Min boghandler, han hedder Sønderborg, han hedder Poul Rik. Sådan. Jamen, det er godt at have sine folk rundt omkring i landet. Ja, hele tiden, der arbejder for sagen. Ja. Jeg husker omslagene. Og jeg husker Hovedbanegården, hvor de stod flere eksemplarer i rækker. Ja. Og det var lige til at tage med i toget. Savler man lidt nu. Sådan en lille god bog, så man kan læse den hele vejen til Aarhus. Bum. Og så give den til Tante Gerda bagefter. Eller det var præcis det, der var mit koncept. Det var det nemlig. Ja. Det var det nemlig. I må godt klappe nu, synes jeg, helt andet. For jeg har lagt mærke til, at de som autodidakte skuespillere, de starter også selv. Måske i en niche, og så er nogen bliver forfattere, og så senere er der nogen bliver skuespillere, de bliver dramatikere, så er det skuespillere, der starter deres eget lille teater, og de bliver skuespillere. Og der er flere forfattere, der har været forlæggere, og jeg prøver ikke at nævne nogen, i hvert fald ved jeg, at du har været det. Animerer det dig så pludselig, hvor du sidder derhjemme og siger, Gud, jeg har jo succes som forlægger. Hvad med, jeg skriver selv? Er vi derhen nu? Prøv at høre, jeg ville elske, hvis jeg kunne sige ja, for så havde jeg bare i det mindste sagt ja til én gang, du har spurgt, om jeg selv har valgt en vej. Nej, det var det faktisk ikke. Nej. Fordi jeg havde aldrig nogensinde, altså, jeg havde ikke drømt om, og helt ærligt, altså ikke drømt om, at jeg selv skulle skrive. Ikke fordi, at jeg sådan tænkte, det kan du nok ikke, og overhovedet ikke. Bare fordi, jeg synes, hele ideen med en god bog er jo for fanden, at der er nogle andre, der har skrevet den. Altså, det er jo hele drivkraften. Det er jo at gå ind og læse noget, nogle andre har fundet på. Det er det, der altid har fornøjet mig. Det er det, der har vagt min læselyst. Det er det, der har gjort mig nysgerrig. Så det har virkelig ikke været en drivkraft i sig selv. Men det blev vejen ind til at begynde at skrive selv som journalist. Og det vil Leif Majbom vide, hvor du så sidder. For jeg lavede engang et interview med dig. Ja, lige præcis. Det var dengang, jeg var der arbejdede på Ude og Hjemme. Og jeg elskede... Har du interviewet ham? Ja. Ja. Det har jeg da. Men det var muligvis nok noget af det mest... det var så ikke Leif, det var ikke det, der var det grænseoverskridende. Det, der var det grænseoverskridende, det var det ikke. Det var det lidt meget nok, det var det ikke. Nå, men det var i og for sig, og da jeg begyndte at skrive, og jeg vil godt fortælle, hvordan det kom så, fordi det var ved Gud heller ikke noget, jeg egentlig havde bedt om. Men på mit lille forlag, Sara B., Der havde jeg gjort det til sådan en ting, at bag i bogen, så anbefalede jeg nogle af de ting, jeg godt selv kunne lide at læse. Blandt andet Kirsten Holst, som jeg var en kæmpestor fan af. Jeg synes virkelig, at hun var smadret god, og hun var krimidronningen i Danmark, hvis man spurgte mig. Og det var der ikke nogen, der gjorde, så derfor så sagde jeg det bare selv. Og det så hun på et tidspunkt, at jeg havde anbefalet hende, og det synes hun, den måde, jeg kørte rundt og besøgte jer boghandler, det gjorde jeg 2 gange om året. Jeg meldte aldrig, jeg ved ikke, om du kan huske, jeg meldte aldrig nogensinde min ankomst, fordi så var der ikke nogen, der kunne sige, at de ikke gad tale med mig. Nej. Så jeg troppede bare op med mine bøger. Nå, men og det kunne, altså Kirsten Holst, hun spurgte, om jeg havde lyst til at udgive hendes næste bog. Og det var en meget stor ting for mig. Altså, det var sådan en hold da op-agtig ting, ikke? Og det ville jeg selvfølgelig rigtig gerne. På det tidspunkt, nogenlunde samtidig, så havde Ude og Hjemme chefredaktør, han havde jo også fået, der var blevet lavet en artikel om mig, om den der unge, mærkelige kvinde på 27-28 år, som havde startet det her krimiforlag, og det havde de lavet en historie om. Og så spurgte den daværende chefredaktør, om jeg havde lyst til og være med til at udvælge deres sommerkrimi. Jeg ved godt, om sommeren, så er der altid sådan noget en sommernovel, kriminoveller, eller der kan være sådan en roman, der kører hen over 6 uger. Og det er bare for at tjene nogle skejser, så sagde jeg ja, jeg kan. Så da jeg så begyndte at arbejde med Kirsten Holst, så spurgte han jo også, om hun måske havde lyst til at skrive sådan en kort krimiroman, som skulle gå over de der, fordelt over de her 6 uger. Og det sagde hun gudskelov ja til, men så spurgte han mig, om jeg ikke ville lave et interview med hende. Det siger man jo bare ja til, ikke? Fordi det var jo ligesom at promovere mig og hende og det hele. Og der må jeg ærligt indrømme, at det der kække, det raslede lidt af mig. Ja. Fordi jeg kunne ikke sige nej, vel?
Og jeg havde simpelthen aldrig prøvet det før. Og der var jo ikke, altså jeg ville jo udstille i den grad, at jeg havde det skidt med endelser, og havde det virkelig svært med komma og alt det der, ikke? Så det var, det må jeg indrømme, det var virkelig grænseoverskridende, men så gjorde jeg det. Jeg kunne sagtens tale med hende, jeg kunne sagtens lave alle mine noter og alt det her, og så 28 år gammel løb jeg hjem til mor og far og sagde, kan I ikke lige læse det igennem, inden jeg afleverer det? Jeg synes fandme, det var pinligt altså. Men det gjorde jeg så. Det, der så skete, var, at de så lynhurtigt fandt på, at jeg kunne da lige lave et par interview mere. Og så følte jeg lidt, at jeg var nødt til at gå ind og sige til dem, at I skal bare lige, det vil jeg rigtig, rigtig gerne. Men I skal lige vide, at jeg har lige det her. Og det der var kæmpe gaven, og det, der var en forholdsvis stor grund til, at jeg overhovedet kom ind i det her med at skrive, det var, at det rynkede det ikke på næsen af. De sagde, prøv at høre, det virker som om, du er enormt god til at tale med folk, og det der, det skal vi da nok hjælpe dig med. Det var ikke sådan, at de bare gjorde det for mig, men vi fik styr på løbeærerne. Ikke? Altså, der var sådan nogle faste ting, jeg ligesom kunne lære. Og det for mig er enormt stor hjælp. Det er det der med, at man ligesom får nogle små regler, ja, som man så kan huske. Fordi der er jo meget genkendelse i det. Ikke? Mm. Og det blev altså min vej ind til at begynde at skrive, og jeg er evigt taknemmelig. Til gengæld så siger min gamle chefredaktør også, jeg kender ingen, som du og Camilla Lind, der kan marchere ud af et redaktionslokale. Og det er sikkert rigtigt. Camilla Lind, det er som er en journalist i mine bøger. Ja. Ja. Som jeg er forelsket i. Det måtte komme frem. Det måtte komme frem. Det venter. Jeg vil godt høre det interview med Leif Majbo, men hvordan var det? Det var godt. Var det det? Det var brandgodt. Er det ikke rigtigt, Leif? Jo, det er fantastisk. Åh, sindssyg mand. Det var noget, vi kunne. Ja, okay. Har du en kopi af det? Det kan jeg sikkert finde, ja. Det smarte er... Ellers har du, det var godt. Det var godt. Det skal ikke gå til grunde. Sådan nej, noget. Det må det ikke. Men ved du hvad, en af de ting... der var nogen, jeg oplevede faktisk en rigtig interessant ting i den der periode, hvor jeg var på ude af hjemme, men senere hen egentlig også, da jeg så begyndte at skrive mine bøger. Der var nogen, der sagde, nå, men er du ikke Leif Blædels datter? Han var jo på Information først, og så på Weekendavisen. Jo, det var svært at løbe fra. Det var jeg jo. Og så sagde han, ej, hvad siger han til, at du skriver for ude af hjemme? Ja. At det synes han, der er fantastisk. Det synes der, han, der er toppen. Og ved du hvad, jeg har faktisk mødt det et par gange, at folk ligesom sådan var, nå, det er nu fint. Det er noget af det bedste, føler jeg selv, jeg har lavet, og noget af det sjoveste og mest interessante og mest lærerige. Og I kan tro, at jeg har glæde af det nu, fordi man møder jo alle slags mennesker. Man kommer i alle slags steder i Danmark. Og man, jeg synes, det har været så var det på den måde, du kom i kontakt med Anne-Marie? For du havde skrevet en biografi om Anne-Marie. Prinsessen. Ja. Nej, det var det faktisk ikke. Nej, det går fandme godt med os. Hver gang du foreslår noget. Jamen, det kunne det godt have været. Men faktisk så blev jeg kontaktet af et forlag, som spurgte, om jeg havde lyst til at skrive en biografi om vores altså eks-dronning Anne-Marie, dronning Margrethes lillesøster. Ja. Og det var faktisk, fordi jeg ikke var royal journalist, at de gerne ville have mig til at gøre det. Ja. Og det sagde jeg ja til. Det synes jeg var ret spændende. Ja. Det er faktisk det første, du udgivet, er det ikke det? Jo, det var det. I 2000 kom den. Det er kun 19 år siden. Det er kun 19 år siden. Ja. Kan man ikke se på mig? Nej, det kan altså man se på hende. Og hun er stadigvæk yndig, hun klæder sig fantastisk. Ja. Jeg har faktisk lige været sammen med hende på Gråsten Slot. Altså, hej. Nå. Hej. Ja, nu er vi tilbage igen med det der. Mm-hmm. Vi skal til Sønderjylland, der er ikke nogen vej udenom. Nej, det er godt. Ved du hvad, men du starter der ude af hjem, og så udvikler du dig med at begynde at skrive. Altså, jeg vil godt høre lidt om, og det tror jeg også andre gerne vil høre lidt om nu, Louise Rick. Mm-hmm. Hvor kommer hun fra i dit univers? Ja, og nu kommer vi faktisk til noget af det, du har kredset lidt om. Ja. Nogle gange, ikke? Jo. Fordi det er jo det der med, var det noget, jeg satte mig for, at jeg gerne ville? Var det noget, jeg ligesom stilede mod? Allerede måske også dengang, jeg havde forlaget. Og det er vitterligt sådan, at det har det ikke været. Mit arbejde på ude af hjemme og andre steder, hvor jeg skrev freelance sidenhen, det bragte mig også, det var faktisk Anne-Marie-bogen, som bragte mig ind i tv-branchen. Og jeg sad så som sådan en researcher på Godmorgen Danmark. Og var i 5 år, arbejdede med tv og legnede forskellige programmer op, og sad som redaktionschef på nogle tv-programmer. Og
havde egentlig helt ufatteligt travlt i nogle perioder. Altså, den branche, lige så meget som jeg holder af at arbejde i tv-branchen, lige så vanvittigt kan den være, når man har deadlines. Det er jo alle slags deadlines. Det er jo ikke bare der. Det er jo alle mulige, når man bliver presset hårdt nok. Ikke? Og så udviklede jeg en teknik. Og I kan få den kvitterfri. I skal bare ikke sige det fra mig. Jeg fandt ud, vi havde været inde og lave nogle tv-optagelser inde på Hotel Royal, som ligger bag ved Vesterport station. Der er en biludlejning, der hedder Hertz, og så er der lang cykelskur, og der havde vi været inde og optage, og så skulle jeg hjem om eftermiddagen og hente min cykel, og så tænkte jeg, gud, hvad hvis nu man finder livet af en journalist her, og hvad kan han have været i gang med? Hvis han bliver slået ihjel, hvad kan det så være for en historie, han har rodet med, siden nogen har syntes, at han ligefrem havde en viden, der var så farlig, så han måtte dræbes? Nå, jeg cyklede tilbage til redaktionen. Og altså alt det der tankeleg, hvad nu hvis, begyndte at boble, nu kommer tippet. Så når nu folk, altså stresser rundt om jer, ikke? Når nu folk begynder at blive skide irriterende at høre på, og I ikke rigtig overgår det, eller muligvis er ved at gå ned med flaget, fordi det bliver for meget, så begynder at fortælle jer selv en historie. Jeg begyndte simpelthen at lege med denne her, hvad kunne det være for en sag, han arbejdede med, og jeg digtede løs, og det eneste, jeg bare vil råde jer til, det er, lad være med at lukke øjnene, mens I gør det, for så kan folk simpelthen se, at I ikke lytter efter, når de taler til jer. Og det er dårligt. Så det er noget med at oparbejde en teknik, sådan så man ser ud, som om man lytter, mens man kværner løs. Og det, jeg kværnede løs med, det var blandt andet, at jeg ville gerne have, at der var noget narkotika på markedet, som var blevet konfiskeret af politiet. Og så kommer det altså, når det sker, så kommer det ned noget, der hedder et kosterrum. Og så tænker jeg, kan man så få det op igen og tilbage på markedet? Så siger jeg, det er sgu svært, fordi så vidt jeg er orienteret, så er det jo hvidt pulver. Ikke? Mm. Lidt svært, når det ikke er nummereret og se, at det har været konfiskeret. Så jeg må finde på noget andet. Og så vil jeg gerne indfarve det i en særlig farve. Og så begyndte mine eksperimenter ellers at køre. Kan man det? Jeg havde gudskelov, eller ham har jeg sådan set stadigvæk en god kammerat, der på det tidspunkt var i Uropatruljen. Og han sagde, jeg havde fortalt om det her, han startede med at sige, det kan du ikke få op af kosterrummet igen. Det kan man ikke. I watch me. Og så sagde han, hvis du skal eksperimentere med sådan noget, må jeg så anbefale, at du får fat i noget babypuder, fordi konsistensen er faktisk det samme, og det andet kan blive vanvittigt dyrt og rimelig risikabelt, hvis du skal have gang i det. Der ser man mig alene med Adam, som er min søn, med hvidt pulver kørende ud over hele køkkenbordet. Og jeg kan fortælle jer, det dur ikke med frugtfarve, fordi det størkner, og så kan man altså ikke. Dur ikke. Og jeg legede videre med det der, og jeg kom så langt, at jeg kontaktede nogen, som var i fødemiddelindustrien, og spurgte, om der var noget farvestof, som kunne tåle at komme ind i kroppen. Og de sendte mig, det var også helt vanvittigt, helt ukendt, fuldstændig ud af det blå, ringer og spørger, om de har noget farve, man kan skyde ind i kroppen. Ikke? Meget, meget mærkeligt. Hun sendte mig så et brev med grønt pulver, og så kørte babypuder og grønt pulver, og så kunne jeg se, hey, det kan godt lade sig gøre. Bum, det blev min debut, der hed Grønt Støv. Ja, 2004. 2004, men det var ved Gud i himlen ikke noget, jeg havde planlagt. Nej. For hvis jeg havde det, så ville jeg aldrig nogensinde have givet at skrive om narkotika. Jeg synes, det er mega kedeligt. Så det er bare for at sige til jer, det var med at gå med den historie, der dukkede op. Det var simpelthen ikke noget, jeg satte mig for. Men jeg blev så nysgerrig. Jeg blev så nysgerrig på, om det her kunne lade sig gøre, og hvad var der sket derinde bag ved hotellet, og hvem havde det været. Og den historie kom på et tidspunkt så langt, at jeg var følte, at jeg var nødt til at skrive den. Ja. Og så sådan startede det. Og det er jo helt utroligt. Ikke? Og så går der kun et år og halvandet, så kommer den bog, der hedder Kald mig prinsesse. Bingo. Ja, så var den der. Så klarede hele publikummet over. Har I læst den? Ja. Men Allan, fordi jeg havde det der bogforlag dengang, ikke? Så vidste jeg jo godt, at bare fordi man udgiver en bog, så skal man jo ikke tage for givet, at der er nogen, der opdager det. Nej, det er det. Det havde jeg dog lært i min forlæggertid, at det kan man ikke regne med. Så jeg var egentlig sådan lidt af, jamen nu gør jeg det her for min egen skyld. Jeg synes, det var sjovt, og jeg ville selvfølgelig vanvittigt gerne have, at der var nogen, der opdagede, den var der. Jeg ville vanvittigt gerne have, at det lykkedes, ikke? Men det var ikke, jeg var ikke sådan en overnight succes. Det kan man ved Gud emlen ikke sige. Det kan man ikke sige. Der gik lidt tid. Men... Ah, det synes jeg, man kunne sige. Ja.
Men, men der har vi jo heldigvis i dag, der hedder bogmesser og lignende, så man kan promovere hinanden og hjælpe hinanden fra. Præcis. Ikke? Og så har man jo nogle fantastiske læsere. Det er jo det. Dem får man jo af årene. Som også udvikler sig gennem årene, ikke også? Ja, tak for jer. Jamen, det er jo rigtigt. Uden læsere, jeg vil faktisk sige, uden kvinder var der ikke nogen, der kunne udgive en bog, og der var heller ikke solgt en bog i en boghandel. Altså, mænd er lidt tunge i det hele. Vi er tunge i det hele. Hvad siger du? Har du købt en bog for nylig? Nej. Kan du bare se? Har din hustru? Ja, jeg læste det. Det er og det er mænd, de er svære for fat i. Jeg ved ikke, hvad de tænker på. Det er fodbold. Fodbold, ja. Og fagbøger. Ja. Biografier, tror jeg. Ja, og sådan noget, ikke? Og Hitler og sådan noget lignende. Ikke? Hitler og sådan noget lignende. Ja, kommer en ny bog om Hitler hver evig eneste år. Men ved du hvad? Det er nu lige meget med det. De mænd kan bare passe sig selv. Nej, de må sgu gerne læse. Ja, det synes jeg. Kom i gang. Altså ja, kom i gang. Vi er enige. Men det hele har udviklet sig fuldstændig naturligt. Ja. Og nu er vi frem til 2019. Ja. Du har lige fået en pris. Ja. En pluspris. Ja, tak. Det må være din pris nummer 11. Jeg har tænkt sig fire gange at få læsernes ærespris. Den hedder Martha i dag. At læserne har valgt dig fire gange. Kan du huske årstallene? Det var 2007. Ja, og i hvert fald også 9, tror jeg. Ja, og 10. Ja. Og 14. Men ved du hvad, de var nødt til at stoppe, at man kunne få den flere gange, da Jussi og jeg, vi ligesom blev ved med. Ja. Og det var jo et mega kompliment. Men det var også sådan lidt, man tænker, det er også lidt, man fylder lidt meget, ikke? Ja, men det kan jeg ikke noget, man må gerne fylde, når man fortjener det. Nå, det var sødt sagt. Ikke? Og jeg mener det faktisk, fordi det er jo, Jussi er jo lidt den samme historie som dig. Han starter jo også med at have et lille forlag i en kælder og sælger tegneserier, jeg ved ikke hvad. Det er næsten parallelt. Altså, dronningens historie er den samme som kongens. Er der nogen, der vil hæve det? Næsten. Jamen, det er fint. Men vi når frem til i dag, næsten. Fordi du har skrevet... hvor mange Louise Rick-bøger har du skrevet? Altså, Pigen under træet er jo den 10. Ja. Og jeg kan godt sige, at hvis der var nogen, der dengang havde sagt... Jamen, der var så mange ting, man kunne have sagt dengang. Altså, du ville udkomme i udlandet, eller i 38 lande, eller du ville skrive 10. Det var slet ikke, altså, det var slet ikke en ting, jeg havde i hovedet. Det var, jeg skrev den der historie, den første, fordi jeg brændte så meget for at finde ud af, hvordan det skulle gå, og hvordan kunne jeg overhovedet finde ud af. Og, ja. Ej, ikke sådan noget med, kan jeg finde ud af det. Det var ikke på den måde, men det var sådan en, den her idé, hvordan bliver den? Altså, hvordan den forløser den sig? Og sådan har jeg egentlig haft det hver gang. Altså, jeg tror muligvis aldrig, at jeg ville have skrevet en serie, hvis jeg på forhånd vidste, at jeg skulle skrive 10 bøger. Mm-hmm. Altså, jeg tror, jeg ville lægge så meget pres på mig selv, eller hvad man skal sige, eller tænke, bliver det overhovedet sjovt, eller kan der overhovedet komme idéer, der er gode nok til, at jeg skal skrive dem, eller hvad som helst. For mig, der er det, hver evig eneste bog har været min egen nysgerrighed, der er blevet vagt. Ja. Og så kan du ikke blive panisk angst, fordi der er nogen, der bliver panisk, hvis de får kæmpe succes og det store gennembrud. Ja, det kan jeg godt tage. Okay. Så fik vi den på plads. Sara Blædel, vi var lidt inde i det. Jeg har godt snakket lidt om Louise Rick. Ja. For jeg kan ikke rigtig lide hende. Det er jeg da ked af. Ja, det er jeg også. Hun kan meget godt lide dig. Ja, det er jeg ikke i tvivl om. Nej. Men jeg kan bedre lide Camilla Lind. Ja, det undrer mig sgu ikke. Jeg kunne godt se det på dig. Ja, der er noget over Camilla Lind. Og jeg ved ikke, det er fordi, du er en gavtyv, Allan. Tror du det? Ja, det tror jeg. At Jussi, han kalder mig en lurendrejer. Ja, men det er ikke det lidt det samme. Er vi ikke hen i retning af det nogenlunde? Jo, men nej, jeg tror, det er kønsbestemt. Ej! Ej, ved du hvad? Ej. Jo, der er noget. Camilla, hun har... Nå, jeg troede, en lurendrejer og en gavtyv. Ja. Jeg troede, det var det, du mente, var kønsbestemt. Okay, godt, jeg overgiver mig. Ja. Altså, jeg blev irriteret på Louise. Mm-hmm. Fordi det er ligesom, at hun ser bekymringer på forhånd. Altså, nu vil jeg jo ikke røbe temaet i de nye bog, men nogle gange så er det ligesom, at Louise, hun vader i noget, der måske ender ret rimelig godt. Så kan hun alligevel se frem til, at det kan ikke gå så godt alligevel, for så sker der det der og det der og det der. Og så kommer Camilla ind og siger, jamen, jeg ved, hvad det er, du tænker. Altså, jeg... Det... Nu er der ikke nogen af jer, der har læst den her nu, vel? I skal jo jamen, først så fortæller jeg lynhurtigt, hvad den handler om. Nej, det var det ikke. Der er noget over Camilla Lind, som jeg ikke kan stå for, og det, jeg føler ikke, at Louise, hun er en rigtig kvinde. Nej, men ved du, det er fordi, at nogle mænd har det lidt stramt med professionelle kvinder. Jeg taler ikke af erfaring, men jeg siger bare, at det der med, at man... Det der er med Louise Rick, nu fortæller jeg det bare lige sådan, som det er i virkeligheden, ikke?
det er jo, at hun faktisk ikke gider så meget bullshit rundt omkring sig. Altså, hun er en, der elsker sit arbejde. Og nu fortæller jeg lige noget fra mit eget liv. Fordi, hop tilbage til, at jeg var journalist og arbejdede som journalist, og faktisk var alene med min søn, han hedder Adam. Og en af de ting, jeg mødte allermest i den periode, det var velmenende, går jeg ud fra, kvinder og mænd, som sagde, ej så, skal du ikke snart til at møde en? Skal du ikke snart ud? Og skal du ikke, ej, men ved du hvad, nu skal vi skal også få fundet en mand til dig, og ved du hvad, nu skal du også. Ved du hvad, jeg synes, det er så nævenyttigt. Og jeg synes, det er så skide irriterende, bare for at være helt ærlig. Fordi jeg havde det fedt. Jeg var simpelthen så glad for mit arbejde. Jeg var så landet i at have mit job som journalist. Jeg synes, det var enormt spændende. Jeg var så glad for min tid, som jeg havde med Adam, og jeg var også stille og roligt begyndt at skrive mine bøger. Jeg havde det rigtig, rigtig godt, og jeg synes simpelthen, det er så nævenyttigt af andre, og jeg ved godt, det var velment. Jeg synes, det er så nævenyttigt, at andre skal have en mening om, hvad der er det rigtige og det gode liv. Så det der tog jeg ligesom en til en ind til Louise Rick og tænkte, prøv at høre, det her, det står vi simpelthen på mål for. Jamen er det ikke mere veninderne, der er sådan over? Nej, det er det ikke. Det er vi alle, sådan? Det er alle, som mener, at de har ret til at mene noget om andres liv. Det er det altså, jeg keder det. Men jeg ved godt, det er velmenende. Ja. Men det der med, at man faktisk har et job, som man brænder for, det er ligesom om, det ikke altid er nok. Det er som om, at nogen skal fylde lidt ekstra på. Og det har hun altså meget for mig, men jeg er også dødssyg. Jeg er heller ikke din type, Allan. Det Nej. Må vi bare kende. Nej, men jeg tror, der er mere Camilla, jeg tror, der er mere Camilla Lind i dig, end du selv er klar over. Ja. Ja. Nu må jeg være smart, jeg så er. Ja. Fordi det der med faktisk, der var nogen i starten, da jeg havde skrevet de første par bøger, så fik jeg sådan en kommentar om, at ej, altså de der professionelle kvinder, som ikke rigtig kan finde ud af at balancere mellem deres privatliv og deres arbejdsliv, og altså hvad? Det kan vi sagtens finde ud af. Det her, det er da et valg. Hvad er det for noget vrøvl? Og det der med, at man skal påduttes noget, synes jeg simpelthen er så enormt provokerende. Jeg synes, det er skide irriterende, men det er rigtigt. Så er det jo meget lækkert, at man har, og der sidder altså et par, der er enige med mig, det vil jeg bare lige sige. Det der med, at man så har mulighed, fordi man er forfatter, og man jo kan køre en ekstra person ind, til at have en Camilla Lind, som hun er journalist. Ja. Og jo, kan man sige, en af de der ting, som jeg elsker det, fordi hun har modet, altså hun er over 40, ikke? Og nu vil hun skulle have et barn mere med den der mærkelige Ike. Ja, det kan vi jo, Ike med Ike, vil jeg sige, fordi det er Louises, vi kan ikke komme så meget ind på privatlivet, men hun er gift. Ja, Camilla Lind, hun er jo gift. Ja. Det synes jeg selv var en ret stor gave. Jeg gav hende simpelthen en ret lækker mand. Ja. Og han havde ordentligt købet ret mange penge. Men det skal så siges, at det gjorde jeg jo kun, fordi jeg har været ret hård ved hende i nogle bøger. Så jeg tænker, der må også være grænser for, hvor meget der kan ligge på hendes skuldre. Så ærligt talt, jeg giver hende en herregård nede ved Roskilde, som ligger helt vidunderligt. Ja. Og en ret laber mand, som i øvrigt bruger det meste af sin tid i USA, hvilket er utrolig praktisk, så vil jeg selv foretrække det. Nå, men hun tak. Hun er sådan en, synes jeg egentlig, som både kan være enormt nyttig. Du ved, når jeg har en politisag, så kan jeg sende hende den anden vej. Men hun kan også være pisseirriterende, for nu at være helt ærlig. Altså, hun er sådan en, man kan trække lidt i forskellige retninger. Ja. Men hun går mere med tingene, som det tror jeg, det du tænker. Altså, hun bliver mere sådan enten indigneret, eller bliver sådan, nu skal vi simpelthen... Kontant. Mere kontant. Ja. Og det kan vi mænd godt lide, kvinder er. Ja, det kan jeg også godt lide. Men der er jo en kant for, hvis du sidder som efterforsker, og har din egen afdeling og leder eftersøgningstjenesten, så er jo grænser for, hvor meget du kan skære ud på kryds og tværs, og så stadigvæk bliver taget alvorligt. Ej, den bliver du simpelthen nødt til at give mig. Og det gør jeg ikke. Men jeg kan også godt lide Camilla Lind. Ja. Det tror jeg også godt, man kan lide. Og jeg synes faktisk, hun fortjener sin egen bog. Det er min egen privat mening. Ej, det får hun jo fame næsten også. Ja, i den her. Louise er blevet skabt lidt. Ej, hun kommer op igen. Nu skal vi heller ikke tage helt gejsen fra. Nej, nu skal I bare høre her, fordi nu vil jeg godt snakke om noget, inden vi går til pause. Og når I så går til pause, så gør vi det om lidt. Så sidder boghandleren dernede i hjørnet og vil sælge den her premierebog, som vi jo kalder det her Sønderborg i dag. Den udkom jo i fredags, men i dag holder vi premiere. Der var ingen, der klapper. Det gør jeg. Ja. Og jeg har glædet mig sådan til at holde lige præcis denne her premiere sammen med jer. Ja, i Sønderborg. Ja.
Og dig, Allan. Meget ja, sammen ja, med dig. Det... Ja, kan du huske i starten her, da vi sluttede sammen, prøv at lægge mærke til det her omslag. Jeg er dybt betaget. Jeg er helt imponeret. Det er, nogle gange, det vil jeg godt snakke lidt om, hvis jeg må det ikke så længe. Jeg føler godt, du kan tale om. Du må gerne tale ja. Om det. Jeg synes nogle gange, forlagene faktisk udgiver de rene kunstværker. Prøv at lægge mærke til det her opslag her. Det er godt nok noget oldtidsbilleder, og det bryder vi os ikke rigtig om. Det er en meget grum historie, vi skal opleve dem, der nu får den glæde at gå i gang med bogen. Men det er lavet så raffineret af kunstneren, der har lavet det her. For du kan mærke forholdelsen i omslaget, i papiret, i den grønne farve. Det kræver en kunstnerisk hjerne. Og jeg har lagt mærke til flere gange, når der kommer bøger ud. For eksempel, der er forladet her Ferdinand, de nærmest genier til det der. Jeg er dybt imponeret over, at forlaget, udover selvfølgelig, sådan en kunstner skal jo fornemme dig, dit værk, skal fornemme, hvem du er. Hvad handler den her bog om at sætte sig ind i? Ham her, han hedder Kenneth Schultz. Sindssygt dygtig. Sindssygt dygtig, det må han være. Prøv lige at tage det grønne omslag. Ja, det er det, jeg havde. Ja, vil du gøre det? Gerne ville, ja. Jamen, det var godt. Så kommer vi til anden del, og det er jo selve indbindingen. Og jeg synes, jeg er jo æstet omkring bøger. Jeg er faktisk bibliofil, så det knaller. Og heller ikke andet. Det hedder det da. Det hedder sygelig træng til at læse bøger. Ja, betyder det sgu da. Prøv at se her et omslag. Prøv at se en idé, det er i hele udførelsen, i farven. Sådan en lille bille der, en lille bille der. Altså, hvad de hedder? Skaller? Skammer? Den der flæskeskaller? En af billerne? Ja. Dem, der lever af kød? Ja, det er lækkert. De hedder flæskeskaller eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvorfor der er en flæskeskaller, men den der, den ligner en flæskeskaller. Jeg vil kalde den en flæskeskammer. Du skal, ja, det skal du bare sige. Tænk over det, når I køber bøger. At man får ikke kun en god bog, ja. En god oplevelse. Man får også en billedkunstoplevelse. Det mener jeg seriøst. Og det vil jeg godt have lov til lige at fortælle. Mm. Fordi jeg synes faktisk, det her det er så smukt. Og så dufter det godt, når de er trygt. Ja. Så har bladet, vi skal have en lille pause. Og når vi kommer tilbage fra pausen, skal vi selvfølgelig tale om Pigen under træet. Den nye bog, som jo har premiere i dag. Og så er der spørgsmål fra jer. Og når de spørgsmål er afsluttet, så vil Sara sætte sig derind, og så er der bogsignering, og ja, en selfies, eller hvad det hedder. Ja, jeg er med på den værste. Har du noget, du vil sige, inden vi går til pause? Nej, jeg vil bare sige, hold op, hvor er I. Altså, nu har jeg hørt meget om det her arrangement, og jeg vil nok sige, I lever op til det. Hold op, hvor er det en fornøjelse. Her ved siden af mig sidder Sara Bladel, og vi er i gang med anden ombæring. Vi skal til at tale om... De må høre I efter. Nej, gudskelov. Det er så dejligt. Sara Bladel, tillykke med din nye bog. Tillykke med Pigen under træet. Tusind tak. Og ved du hvad, vil du ikke være sød og fortælle om, hvad der har inspireret dig til den her? Jo, og det er der faktisk flere ting, der har. Fordi det er jo ikke nogen hemmelighed, at jeg for en del år siden parkerede Louise Rick og Camilla Lind, bare for at tage hende med. Efter min 9. bog, den der hedder Kvinden, de meldte savnet. Og det gjorde jeg, fordi jeg havde fået en idé ind i mit hoved, som gjorde mig så nysgerrig, at jeg var nødt til at gå i en anden retning. Og på det tidspunkt, der vidste jeg jo ikke med sikkerhed, at Louise Rick kunne overhovedet ville komme tilbage. Jeg havde ikke parkeret hende, fordi jeg var træt af hende overhovedet ikke. Og det var heller ikke sådan en ting, men nu vil jeg aldrig mere gå den retning. Men jeg skriver virkelig meget på det, som dukker op, og som tænder en idé og en lyst, ikke? Og en nysgerrighed, ikke mindst. Og inden det, nu tager jeg med tilbage til en tidligere bog. Og det har overhovedet ingen betydning, om man kender den bog. Den hedder Dødsenglen. Man behøver ikke at have læst, man behøver ikke have hørt om, man behøver ikke noget som helst for at forstå, hvorfor nu en person gjorde mig nysgerrig. Men i den bog, der er der en kvinde, der hedder Mona. Og Mona, hun har en ikke særlig stor rolle i Dødsenglen. Hun er sådan en, der kan fornemme ting. Jeg er ikke stor fan af clairvoyante løsninger i kriminalromaner. Altså det der med, så mærker vi lige at lide det. Ej. Men altså, det var faktisk ikke det, jeg ville med hende. Men hun har nogle ret, eller det opdagede jeg, da jeg skrev op om hende, nogle ting, der gør, at hun reagerer helt utroligt
intenst, når nogen af de der store forsvindingssager dukker op i medierne, når nogen bliver meldt savnet. I ved, når folk bliver efterlyst, og det bliver en rimelig stor sag. Det kan hun ikke håndtere. Det udløser en angst, så hun indlægger faktisk sig selv på Sankt Hans, som nu hedder den psykiatriske modtagelse i Roskilde. Og det brugte jeg, og det fungerede enormt godt for mig at skrive om hende. Hun samlede på insekter. Jeg havde simpelthen et billede af den her. Hun er ret spinkel kvinde med langt lyst hår, nærmest sådan lidt altså hvidt hår. Og med den der trang til de der insekter. Og jeg tænkte, hvad fanden er det med dig og de insekter? Hun indsamler dem i skovbunden, og hun slår dem ihjel, og hun tørrer dem og kommer en nål igennem dem. Meget bizart i virkeligheden. Og det vidste jeg. Jeg vidste godt, hvor hun havde det fra, hvad det var, der havde trigget det, men det bruger, jeg bruger det som et billede på hende, hvad det er, der kendetegner hende. Hun lever lidt i sin egen parallelverden. Hun har, hvad jeg kalder, sådan en slags mental anoreksi. Hun er gået lidt mentalt i stå i en alder af 13-14 år, og det fortalte jeg også første gang, jeg skrev om hende. Men der skete simpelthen det for mig, at efter bogen var afsluttet, og jeg egentlig var videre med det næste, der blev hun ved med at være der. Altså hun blev ved med at være en, jeg følte, jeg kunne se og være med. Og jeg var så nysgerrig på, hvad det var, der havde udløst denne her angst. Altså det der, som I egentlig har gjort, at hun har været i det psykiatriske system, siden hun var teenager. Og så for min egen skyld, og det sker, jeg oplever jeg nogle gange, det der med, altså for ligesom at få dem ud af min egen krop og bevidsthed, så er jeg nødt til at skrive deres historie. Så jeg satte mig for at skrive, hvad det var, der havde udløst, at hun agerede sådan, når de her forsvindingssager kom. Og det var en lejretur med skolen. Hun boede, jeg var vokset op i Valsø, det har jeg nævnt et par gange, været inde på et par gange, og ikke så langt derfra, der ligger en by, der hedder Osted. Og jeg vidste, at Mona hun og hendes forældre og søster boede i Rorup, som ligger lige uden for Osted. Og hun gik på Osted skole, og i 7. klasse var de på lejretur på Bornholm. Hvor mange af jer har været på lejretur? Ret mange af os, ikke? Og hvor mange har været på Bornholm? Ja, og det er jo altså sådan, at man enten, har jeg en fornemmelse af, enten kommer man til Sønderjylland, eller også så kommer man til Bornholm på sin lejerskole. Og jeg tænkte, altså den der idé med der, hvor man er 13-14 år, og man drager afsted sådan udenfor, det er en meget interessant alder. Og der var en pigegruppe på fire, altså sådan en venindegruppe i den her klasse. Fire af dem, og så var der Mona, hun var ikke en del af den, og da jeg gik på Valsø skole, der var vi også fire veninder, som hang sådan mere sammen. Vi var også gode venner med de andre, men man var ligesom sådan en venindeflok. Og jeg tænkte, hvad nu, hvis man kommer på den her lejerskoletur, og en af pigerne ikke kommer med hjem? For det er lige præcis det, der sker med Susan. Hun forsvinder. Hun forsvinder sporløst. Og det er først nu, at resterne af hende dukker op igen. Og den lejerskoletur udløste denne her angst hos Mona, fordi hun inden da havde en fornemmelse af, at der ville ske noget voldsomt. Hun ville gerne forhindre, at klassen tog afsted. Hun ville gerne undgå, eller på en eller anden måde passe på resten af klassen jo. Og så kan man sige, hvorfor de her fornemmelser? Og hvad er det, det kan? Og er det bare sådan noget hokus pokus? Og jeg vil gerne fortælle jer, hvor det kommer fra. Fordi da jeg var 19 år og kom ude i Osted, det gjorde min veninde, nemlig min veninde og jeg, og nu siger min veninde Gitte, fordi hendes nevø sidder her, og det er smadret hyggeligt. Og min veninde, Gitte og jeg, vi har kendt hinanden fra vi var 2,5 år, og vi har været tætteste veninder, vi har gået i klasse sammen, vi har boet sammen på efterskolen, og vi er stadigvæk de tætteste veninder. Og vi kom derude hos nogle, vi havde en venneflok ude i Osted. Og da jeg var 19, jeg er hestepige, og jeg red stævner i weekenden. Jeg var dressurrytter og var tit oppe virkelig tidligt i weekenden, fordi jeg skulle ud efter min hest og afsted på ridestævnen. Og en morgen, hvor jeg skal op og afsted sådan noget ved 4:30, der vågner jeg op med sådan en insisterende drøm siddende i kroppen. Det første, jeg siger til min daværende kæreste, det er, Per, jeg har drømt, at Per har ringet, han vil have fat i mig, og det er vigtigt. Kender I fornemmelsen af at vågne op med en drøm, der simpelthen sidder sådan i kroppen, at man lige skal ryste det af sig, inden man rigtig kan komme videre? Nå, men det får jeg så sagt, og jeg tager afsted på ridestævne og kommer hjem sidst på eftermiddagen, og min mor kommer ud på gårdspladsen,
Og det første, hun siger, det er, at Per han har ringet hele dagen, det er vigtigt, at han får fat i dig. Og det gør et eller andet ved en. Altså, det er sgu mærkeligt, når det der, det så sker. Nå, men jeg går ind og ringer. Det her, det var jo selvfølgelig inden mobiltelefonerne. Jeg går ind og ringer til Per og får at vide, at vores virkelig tætte kammerat Henrik har kørt sig ihjel i løbet af natten. Og jeg har ingen som helst grund til at gerne vil overbevise jer om, at det er rigtigt. For jeg er fuldstændig glad med, om I tror på det, fordi det var det, der skete. Og jeg ved jo, det skete. Jeg var der jo. Altså, jeg ved jo, at jeg vågnede op med den drøm, og at det første, jeg sagde, det var det. Så jeg er fuldstændig ligeglad med, at man tror på, at det bare er noget, jeg nu sidder og siger for at gøre mig interessant. Fuldkommen underordnet. Men den følelse har siddet i mig jo også, fordi det var en kæmpe, kæmpe, kæmpe sorg og chok, at man overhovedet kunne dø, når man var ung. Altså, det kan man ikke. Og man kan ikke miste nogen så tæt på, når man er 19 år. Det kan man jo godt i virkeligheden, ikke? Men det fik bare en ret stor betydning for mig. Og jeg kan jo mærke, at det er den fornemmelse. Jeg kunne ikke have forhindret noget som helst. Jeg kunne ikke vide noget som helst. Men det er den fornemmelse, jeg har skrevet ind i Mona. Og det er det, jeg har følt, gjort Mona interessant. Ja. Så den historie har jeg egentlig haft med mig i mange år. Altså, ikke bare min egen, men også med fra jeg skrev Dødsenglen. Så jeg har vidst, at hvis der kom et rigtigt tidspunkt, så kunne jeg godt tænke mig, og jeg har bare skrevet sådan en udførlig historie af, hvad der skete på den der lejrskoletur. Og da jeg sad og skrev den sidste bog i trilogien om Ilka, altså Bedemandens datter, jeg boede i New York, og jeg sad derovre og skrev, og så lige pludselig gik det op for mig, hvordan Louise Rick skulle komme tilbage. Jeg begyndte at se en fornemmelse af, hvad er det, der skal få mig til at have lyst til at hive hende? Jeg kunne også starte en ny serie. Det har jeg sådan set også haft lyst til, fordi jeg tænkte, det giver jo fuldstændig frihed, at man ikke skal skrive på noget, man har med. At man kan fuldstændig skabe et nyt univers. Men der gik det op for mig, at jeg havde vanvittigt meget lyst til at tage Louise Rick hjem igen i mit univers, men som pårørende. Fordi jeg har tit tænkt på, når man nu skriver de her politiromaner, som jeg har gjort i mange år, hvor efterforskningen er det centrale, hvor selvfølgelig er personerne nogen, vi lærer at kende. Vi kender noget af deres liv omkring dem. Og det synes jeg på en eller anden måde er en meget hårfin balance om, hvornår det bliver for meget. Fordi jeg er ret bevidst om, at jeg faktisk skriver kriminalromaner. Jeg skriver ikke kvinderomaner med kvindes sind og med hvad som helst. Men hvis man ikke kender noget som helst til deres privatliv, så kan vi jo bare fyre dem og ansætte en ny. Så er det jo lige, så er det jo lige meget. Ikke? Men jeg var lidt optaget af ideen om nogen, jeg har kendt så godt i så mange år. Og har prøvet virkelig at bestræbe mig på at fremstille professionelt. Og jeg har givet hende det her job, og vi kender også hendes plejesøn. Der er forskellige ting omkring hende. Men hvad med at sætte hende i en situation, som hun jo sætter alle mulige i, hver gang hun involveres i en sag, nemlig at sige, vi har mistænkt din bror, eller din far, eller din hvad som helst. Hvordan er det egentlig at sidde på den side? Og nu skal jeg nok være med at ødelægge for meget i historien. Nej, det må du nemlig ikke, for du er lige ved at være tæt på. Jeg gør ikke noget, jeg ikke må, Allan. Nej, godt. Der kan du regne med mig. Ja, lige skal der nok være kan der. Du regne med mig. Men det der med, at nogen meget tæt på en, altså ens nærmeste, faktisk kommer i politiets søgelys, og mistanken kan rettes mod dem. Der kunne jeg godt tænke mig at se hende. Jeg kunne simpelthen godt tænke mig at se den side af hende, fordi hun jo bringer folk i den situation, når hun går ud i sit arbejde. Og det gjorde mig simpelthen så nysgerrig. Jeg skal ikke have sagt mere nu. Nej, det kan jeg godt se på dig. Nej, det var mere. Det kan jeg godt se på dig. Vi når nemlig frem til, hvorfor jeg synes, Louise Rick er svag i den her bog. Det er jo med den, hun bliver ligesom dem, hun normalt opsøger. Hun er faktisk mere umulig. Nej. Jo, hun er. Jo. Noget helt andet. Nu er du meget mandet, Allan. Ja. Nu sidder du derovre og bliver meget, meget mandet. Nu skal jeg fortælle dig, hvorfor. For du har faktisk gjort indtryk på mig i dag. Nå. Det, du fortæller med, at du egentlig bedøver ligeglad med, om der er nogen herinde, eller nogen overhovedet i din tilværelse er... om det rager dig en høstblomst, om de tror på den historie med din fornemmelse. Siger du, jeg har boet sammen med en usædvanlig smuk kvinde ude på Amager på i Norgesgade i mange, mange år, som hedder Anne Jette. Og hun havde en datter, der hed Helene. Og pludselig en nat, det er en søndag nat, der vågner hun klokken 4 om morgenen, far ud af sengen, skrub hysterisk. Du skal have fat i Helene, der er noget galt med Helene. Lige nu er noget galt med Helene, jeg kan ikke holde ud. Vi skal væk. Vi skal finde hende.
Der ringer telefonen halv time efter, hvor jeg begynder at tage tøj på. Hun tager tøj på, og vi vil tage en taxa ind til byen. Hvad skulle vi gøre? Vi vanede jo ikke. Der ringer Helene. Hun stod et eller andet sted på Vesterbro og stortuget og savnede sin mor og gerne hjem. Det er noget, kvinder har. Det er nemlig noget, kvinder har. Ja. Og man bliver allerede en lille smule træt, hvis man skal overbevise folk om, at det er sådan. Men jeg er ked af, fordi den der, altså ikke den historie... Så mande er jeg heller ikke. Nå, det glæder jeg mig helt. Jeg fornemmer mange ting. Så det går den sidste halve time, det bliver meget hyggeligt. Ja. Men det er faktisk interessant, fordi jeg møder jo også nemlig det der med, at der er nogen... punkter, hvor man simpelthen kan mærke, der er noget galt. Men det er jo ikke noget, man behøver at skulle overbevise andre om. Nej, folk må nej. Selv om, hvad de tror på. Men hvis du fortæller mennesker det, så kigger de, som du antydede, på dig som om, du skulle da selv lidt som om, blim og lim. Ja, ikke også? Og jeg ved, at kvinder har den følelse. Mm. Stærkere end mænd har. Jeg ved det. Hvad siger du, Steen Feldhaus? Har du også den følelse? Det er en Feldhaus, han der. Det er meget kendt sønderjysk navn. I må godt klare, hvad det navn. Det er nogle af de ældste klar, generationer her i byen. Ja. Det er jo altid lækkert at få spotlight ned. Ja, han elsker dig. Prøv at se, hvor han gemmer sig. Ja, jeg kan godt se. Jamen, det er jo en meget berømt familie hernede. Ja, de ja. Feldhauser. Ja. Og så sidder han der helt rød i hovedet nu. Det er godt nok pinligt, men det er rigtig mandfolk, ikke? Så, nu kan, ja. du ikke tillade dig at drille mere. Nej, det må jeg heller ikke. Nej, men du gør det alligevel, ikke? Bare vent, han hævner sig. Jeg kan ikke komme stille og roligt. Nej, det, når jeg siger svag, fordi du har jo sat du er ikke i den situation, hun selv skal ud til, og så bliver hun en helt anden person, hun bliver privat og ikke professionel. Og det var det, der forvirrede mig, hvor jeg siger, nu kan jeg bedre lige Camilla lidt, fordi hun virker mere håndfast. Ja, men skal jeg ikke lige fortælle en ting, fordi det er faktisk noget af det, du siger der, er faktisk en af de overvejelser, jeg har gjort mig, inden jeg gik i gang med at skrive. Fordi en ting er jo, at for min skyld, så vil jeg jo gerne se de personer, som jeg kender rigtig godt, og sige, hvad kan man mere med dem? Fordi jeg, det skal ikke være nogen hemmelighed, at i den 9. bog, der havde jeg givet hende et job som drabschef, altså i Københavns Politi, og jeg havde også tildelt hende 6 måneders orlov. Jeg synes ikke, jeg skyldte hende noget. Alt var sådan set godt. Og ved du hvad, jeg må ærligt indrømme, at jeg synes, det var så forudsigeligt, hvad der så skulle ske. Jeg synes, det lå simpelthen så lige for, og jeg tænkte, jeg magter det næsten ikke. Og hvis allerede der på det tidspunkt, at jeg keder mig, så kan jeg jo nærmest regne ud, hvad der vil ske. Ikke? Bortset fra Allan, han ville have elsket det. Men lad nu bare det ligge. Men jeg havde da gjort mig overvejelse om, er det fornuftigt at starte et sted? Jeg ved godt, Louise Rick, hun har ellers en flok tilhængere og nogen, der rigtig godt kan lide hende. Ja, det synes jeg, du skal vide. Jamen, det er kvinderne. Der er nogen, der rigtig, rigtig godt kan lide hende. Det er kvinderne. Der er også nogle mænd. Er der det? Nå, men det korte og det lange er bare, at naturligvis havde jeg gjort mig nogle... Fordi ikke nok med, at jeg hiver hende ind i denne her historie, og åbner historien med, at hun kommer som pårørende i denne her, denne her ting, som så bliver en sag. Men jeg har faktisk også taget alt muligt fra hende. Vi møder hende ikke, hvor hun er i topform. Vi møder hende egentlig, hvor hun er nogenlunde i nul. Ja. Og det gjorde jeg mig da mange overvejelser omkring, fordi er det nu fornuftigt? Nu skal jeg... bringe hende på banen igen. Jeg skal vise, at der er en grund til at skrive en ny Louise Rick-roman. Jeg skal berette, at hun får taletid hen over de her 320 sider. Altså, jeg havde da gjort mig tanker om det var det rigtige sted, eller om jeg faktisk skulle give hende supermandskappen på og lade hende brage ind og tordne igennem det hele og ødelægge, jeg ved ikke hvad, ja. Så der ikke skete nogen frygtelige ting i København. Men ved du hvad? Jeg tror på, at hun er et rigtigt menneske. Men det er hun også. Og Allan. Ja, jo. Og Allan, der er jo tider i vores liv, hvor vi er vældig oppe på toppen. Og der er også nedture i vores liv. Og det kan jeg godt skrive under på, for da mine forældre døde med 3 dages mellemrum, der var jeg sgu ikke særlig meget på toppen. Nej. Men jeg var jo mig stadigvæk, og jeg rejste mig igen, og jeg skrev faktisk også en bog færdig, ikke lige da det skete, heller ikke lige efter. Men jeg kom jo tilbage, men jeg havde da en masse med mig, og jeg havde da lært noget, og jeg synes, jeg ærligt talt er blevet et mere interessant menneske, for jeg har prøvet en kæmpe sorg, og jeg har rejst mig fra den. Og ved du hvad, jeg synes, vi alle sammen bliver mere interessante, hvis vi ikke bare er nogen, der flyder hen over det hele og kan klare alt. Og det var velovervejet, at jeg valgte at pille hende ned. Og I skal ikke,
I skal ikke. Ja, nu må I selvfølgelig selv, om vi stole på Allan eller mig. Jamen, det er fuldstændig op til jer. I sidder i en situation, hvor du totalt misforstået mig. Jamen, jeg er ikke færdig. Nej, det er klar over. Jeg holder med. Fordi du har nemlig ret på et punkt. Du har ret i der, hvor vi møder hende. Der er hun sat til tælling. Og hun agerer ikke specielt hurtigt. Og hun skal have en calvados og en smøg og et los i røven, før hun begynder at tage et vist ansvar på sig. Og prøv at høre, det klæder hende. Men det kan ikke... Jeg havde i hvert fald brug for at skrive den side ind i hende. Men gud fader bevares, jeg forstår faktisk godt, hvad du hentyder til. Jeg prøver bare at lade være med at dræbe alles læselyst ved at speedtale hen over det. For at sige, at der er flere sider af os. Og jeg synes sgu, hun bliver ret handlekraftig, men jeg synes også, at hun bliver ret vidunderlig, fordi hun er der for dem, der betyder noget for hende. Jamen det er det, der gør en menneske, det er, at... Nu skal jeg ikke gå for meget ind i teksten. Nej, det er jo altid men, lidt en balance, men, hvor meget men, vi men, kan men sige. Men den er lidt farlig nu. Det er fordi, hun er jo ikke blevet fyret af den mand, der har friet til hende, der vil give sig mænd. Han har jo ikke smidt hende ud af sit liv. Han vil bare have en pause. Og ja, det kan du jo sagtens sidde ja, der og sige. Det føles kvinder, fandme ja. Ikke sådan, når man er i Thailand. Og resten af, jeg havde sendt dem, jeg efterlod dem på en strand i Mexico, ikke? Hvor alt sådan set var godt, og der var en skøn ejk, han havde ligesom friet til hende. Ja. Og der, hvor vi møder hende, så sidder hun alene tilbage på en strand i Thailand. Ja. Ikke Mexico, Thailand, så der er jo sket noget. Jeg skal i øvrigt også lige sige, selvom der er gået så lang tid siden den sidste bog kom ud, så er der i historien, så møder vi dem igen 4 måneder efter, hvor vi slap. Og du kan jo sagtens sige, nej, men det skal jo tage nogle... Det tager lidt tid at erkende, hvad fanden der egentlig skete, når man nu er blevet efterladt, og hun er blevet efterladt. Ja, det er hun. De andre selv, Jonas, hendes plejesøn, er rejst videre. Ja. Er ikke det fedeste, vel? Nej. Det synes jeg måske ikke, det er. Eller. Nej. Så man skal jo lige samle sig selv lidt op, ikke? Jamen, jeg er så ked af det lige nu, fordi... Det er meget følelsesladet. Men det gode ved historien er jo, at der kommer fut i hende. Det gør der. Ikke? Altså, det er jo ikke sådan, at hun bare ligger på den lade side. Men... Jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide, at man er et menneske, som godt kan genoptage sit professionelle virke og komme tilbage og måske have et lidt flersidigt syn på tingene, fordi det, man også har prøvet modgang. Ja, og det er jo dig selv. Det er nemlig lige præcis mig selv. Den klapper vi lige af, synes jeg. Ja, jeg fik det hen, hvor jeg ville. Det var dejligt. Tak. Det var godt. Det er meget professionelt og dygtigt kørt, vil jeg bare sige. Fordi du fik nemlig mig til at sige lige nøjagtigt det, som du egentlig hele tiden gerne ville, tænker jeg. Ja, nu det blev lidt mere personligt. Ikke? Ja, og det er blevet mere kraftfuldt. Fordi jeg står jo virkelig op for Louise Rick. Det skal man ikke være i tvivl om. Men jeg kan godt lide hende. Jeg synes fandme, hun er ret god. Hun er også god. Men... Jeg forstår også godt, hvad du siger med Camilla Lind. Og noget af det, der er sjovt, synes jeg, med Camilla Lind, og den måde, jeg jo har brugt hende på, med at hun jo har været... Hun startede som kriminalreporter på Morgenavisen, og har været et virkelig godt sidestykke og modstykke til Louise Rick. Og jeg kan vanvittigt godt lide det der med, at man ikke behøver at fortælle, hvordan folk er. Og men så er hun sådan, vis det. Og det kan man gøre, når man har to personer, hvor man ligesom spejler dem lidt, og lader dem være i nogle situationer sammen. Ikke? Og så har jeg på et tidspunkt jo taget, som jeg også var inde på, altså taget noget fra Camilla Lind og sendt hende ud som freelance, hvor hun skulle. Altså hun er sådan en, der gerne ser sine historier på forsiden af aviserne, ikke? Og så når hun pludselig skal ud og dække ponystævner i Roskilde og omegn, eller skrive om en fyr, der samler på spillemaskiner ude i sin garage, så er det ikke drømmeopgaverne. Så det klæder hende virkelig godt at være tilbage på Morgenavisens kriminalredaktion. Hun er god. Hun klarer sig godt på Bornholm i hvert fald, det må jeg sige. Ja, jeg sender hende også en tur til Bornholm. Ja, jeg kan også godt lide hende. Ja, jeg ved ikke det med at læse. Altså, jeg har jo som en anmelder i Politiken, tror jeg det var, han skrev en gang om dig og Elisabeth Egeholm, Grete-Lise Holm, Julie og Hastrup, og hvem det nu var. Han kaldte det jo femikrimier. Nå, men du skal da være glad for, at det ikke var den, hvor han kaldte os gyro, altså gynekologkrimier. Nej, det har han ikke gjort, har han det? Ja. Gynekrimier. Jamen, han er jo så nedladende, fordi han læser, som vi også har gjort, Philip Marlowe, Raymond Chandler og alle de der hardcore amerikanske detektiver, whisky og... Så hvis man kan knalde nogle damer og få noget whisky, så ved vi, hvad det handler om, ikke? Ja, hver tiende side. Sindssygt godt skrevet.
Ja, sindssygt spændende. Vanvittigt godt plot. Ja. Jeg synes, vi er ved at nå derhen. Hvem er det, der sidder og griner hele tiden? Det er fordi, vi er så underholdende. Ja, vi er så søde, ja. De er sgu så søde, ja. Louise Rick, vi stopper jo ikke her. Gør vi det? Kommer vi videre med Louise Rick? Skal vi ind i det univers? Altså, når du må ikke fortælle for meget om... jeg er bange for, at slutningen... Jeg synes, slutningen er genial. Jeg synes, hele optakten til slutningen er genial, og efterfølgende, for der sker ting, som man selv som læser skal sidde derhjemme og have lov til at opleve. Ja. Og jeg er selv livsfarlig, fordi jeg har det ved at plapre. Nej, men det er godt. Jeg kan mærke på dig, at du tager dig i skindet. Ja. Der er hold i dig. Og jeg skal også nok love, at jeg kommer ikke til at sige for meget. Men når du nu spørger... Du spørger jo direkte, om der kommer mere, faktisk, ikke? Det er jo sådan en direkte konfrontation. Ja. Sara, kommer der mere Louise Rick efter den her? Jamen, det er mere det, du søger inspiration. Altså, du samler jo for jeg folk. Jeg kan rigtig godt lide inspiration. Ja. Og jeg kan rigtig godt lide, når jeg... Det er meget skægt, fordi man samler jo op, og særligt også, når man kommer rundt i landet, så kan der være noget, hvor man tænker, lige det der, det kunne være spændende. Ja. Eller lige den der, eller man hører en snas af en samtale. Men det der med, en ting er, at man kan samle ind og sige, det kan man måske bruge senere. Men jeg oplever på et eller andet tidspunkt, og det er svært at sige præcis, hvornår det sker, men lige pludselig lyder det sådan lidt ind i mit hoved, og så ved jeg, at det der, det er den nye idé, der begynder at tage form. Og så kender jeg jo efterhånden rumlen, ikke? Fordi så gælder det jo bare om at være fokuseret, ligesom fange de der signaler, der kommer, så man ikke mister noget. Men det er faktisk... Og nu er du gang i et eller andet. Eller? Nej, jeg ved ikke, hvad det er. Er det, skal det noget med, at vi skal til at få slået nogle folk ihjel hernede i Sønderborg? Eller? Ja. Er det det? Er det det, du fisker lidt af? Ja. Vi har en historisk sti hernede i det sønderjyske, der hedder Sendamstien. Og der er skrevet en fantastisk vidunderlig bog, hvor man kan følge hele stien. Ja. Og så samtidig den her bog, der er hele området her, det er jo alt, ikke? Ja. Og der kan man løbe, eller gå, eller cykle, eller vandre. Og så følger man hele vejen, den til Sendamsti, den sønderjyske historie. Hernede over det lyder på den anden side. Og jeg tænkte på, hvis nu Louise Rick skulle komme forbi. Ja. Der har ikke været nogen, der... Men det er da rart, hun så pludselig er velkommen. Ja, men altså, jeg tror, du skal trække lidt så i dig igen omkring dig og Louise Rick. Altså, jeres forhold er nok nødt til at blive lidt bedre. Jamen, så Camilla, fordi der er ikke... Nå, okay, godt. Der har ikke været nogen dræbt her på den sti siden 1864. Jeg tror, det kunne være det. Ej, det fandt det lige på et tidspunkt. Det er fantastisk. Ja, men tænk nu, hvis man fandt det lige. Tusind tak. Mange tak. Og det interessante er jo, at jeg har det sådan lidt, og det lyder helt gak, men det er faktisk noget med, at jo mere smukt der er omkring mig, jo mere grumt kan det blive, ikke? Og der er jo fandme smukt hernede hos jer. Ja. Og den stiger langt. tusind tak. Det er så meget glad for. Jeg har selv købt den. Det er ekstra glad for. Ja. Så jeg tror, vi er ved at nå derhen, hvor vi skal have spørgsmål fra læserne. Det vil være spændende. Og jeg vil godt bede jer, hvis I har nogle spørgsmål, så lige rejse jer op, og så sige jeres navn, og så tal langsomt og tydeligt, for jeg skal gentage det, I spørger om til Sara. Det hedder translation sønderjysk. Og prøv at høre, I må også spørge om ting, som ikke nødvendigvis er omkring den nye bog, men forfatter, hvad som helst er åbent. Og jeg kan godt se, det godt kan... Ja? Rejs dig op. Hej. Jeg hedder Trine. En gang til. Det med ordblind, hvor meget indholder du i dine bøger? Jamen det, altså det der med ordblind, hvor meget der er i det i mine bøger. Ja. Jamen egentlig ikke rigtigt. Altså, jeg oplever ikke, at tænker du på, om det hæmmer mig, når jeg skriver dem? Ja, nej, det synes jeg egentlig ikke, det gør, men jeg synes jo også, det er vigtigt at sige, at der er også meget forskellige grader af ordblindhed, og det er jeg meget bevidst om. Men hvis man har lyst til at fortælle en historie, hvis man ligesom er sådan en, der digter historie, i øvrigt så vil jeg sige, at man skal ikke tage fejl, at der er utrolig mange kreative mennesker, der er ordblinde. Jeg sidder i Masse Monopolet, hvilket er virkelig, virkelig sjovt, og den første Masse Monopolet optræden, jeg havde, det var sammen med Hella Juf og Simon Juhl,
Og der nævnte Mads Steffensen jo, jamen Sara, det er jo sådan lidt spøjst med dig, fordi du er forfatter, så er du ordblind. Og så sagde Hella, ja, selvfølgelig er man ordblind, og Simon Juhl var så åbenbart også ordblind. Og pludselig så blev det sådan en, ja, ja, det er jo kun, man kan kun være kreativ, hvis man er ordblind. Så det tog jeg egentlig til mig og tænkte, åh, jeg er også ordblind. Altså, jeg tænker ikke så meget over det, men det er jo også meget forskelligt, hvor svært man har det med at skrive. Jeg synes ikke, at... jeg tror egentlig, det man kan mærke ved mine bøger og min ordblindhed, det er, at jeg fortæller nok ret meget i billeder. For mig er det nemlig, når jeg skriver en film, der kører. Når jeg først har sat scenen og bygget min historie op, så er det egentlig lidt som om, at jeg bliver hende, som bare fører fingrene, mens filmen, jeg kan simpelthen se det for mig. Og derfor er det også ret vigtigt, at jeg kender de steder, jeg skriver om. Og derfor er sådan noget her jo virkelig godt. Altså når jeg beslutter mig for at sætte for eksempel på Bornholm også, der jeg har været en hel del på Bornholm tidligere, men så er det vigtigt for mig, at jeg kan se stederne. Og det tror jeg måske nok er det, som kendetegner det mest i mine bøger. Ja, var det svaret nok? Ja. Det var godt. Må jeg lige spørge dig om, jeg er nysgerrig, hvor gammel er du? Jeg er 14. Ved du hvad, jeg er så glad for, at du er kommet. Det er så svært at få fat i jer. Jeg er altså nogle gamle nogen. Ja. Er der noget vi ikke? Altså nu vil jeg også sige, du er jo en vanvittig god interviewer, og du får mig til at føle mig vældig godt tilpas her. Det er jeg glad for. Så derfor har vi måske også været meget meget rundt omkring. Ja, det tror jeg også. Men alligevel der må være men nogen. Hvis der er nogen, der er nogen, der har sagt noget. Ja. Hvad hedder du? Eva. Eva? Jeg vil gerne høre, når du skriver en ny bog, har du så allerede slutningen, når du gør det, eller hvor, eller hører du, når du siger, at filmen kører? Har du slutningen på forhånd, når du skriver? Ja, eller? Når jeg skriver en ny bog, om jeg så har slutningen på forhånd, altså om jeg sådan set har lagt historien op. Ved du hvad, og det er et meget godt spørgsmål. Jeg gør faktisk det, at jeg arbejder. Ja, jeg ved. Altså det, jeg ved, det er, hvem har gjort det, og hvorfor skal det her ske? Altså hvad er grunden til, at denne her forbrydelse finder sted. Det er ikke sådan noget, der kommer ud af det blå, når jeg skriver. Og de sidste mange år, der har jeg arbejdet med noget, jeg kalder plotkort, som er sådan nogle farvede kartonkort, hvor jeg simpelthen bygger historien op. Denne her bog, den starter med et tilbageblik til Bornholm i 1995. Og de Bornholmer tilbageblik har jeg så en farve, og så skriver jeg, hvad der skal ske i den scene. Og så den næste, der møder vi Louise Rick, og så skriver jeg, altså sådan for mig selv, jeg ligesom skitser det op og siger, hvad skal vi nu? Og så kommer Camilla Lind ind, det vil du så synes er alt for sent, det synes jeg jo faktisk var ret passende. Kommer hun så ind på et tidspunkt her, og sådan bygger jeg historien op, så jeg kan se, at jeg kan lande den, når man så må sige. Jeg kan komme igennem, og den hænger sammen, og den kommer til at hænge troværdigt sammen. Når jeg så begynder at skrive. Egentlig, da jeg begyndte at arbejde på den her måde, så var jeg lidt bange for, at det der med at konstruere, altså, eller ikke konstruere, men lægge det op i den rækkefølge, jeg synes var sådan så troværdigheden holdt i det. Jeg var lidt bange for, at det tog det impulsive ud af det, altså tog fantasien ud af det, eller lagde en begrænsning over, hvad der kunne ske, når man byggede det op. Og jeg oplever det fuldkommen modsatte. Jeg tror, det handler om, at jeg føler mig tryg i, at jeg kan komme igennem bogen. Altså et plot, det tager mig lang tid at bygge et plot op. Det er ikke noget, jeg bare lige gør, fordi der er så meget. Der er også noget logik, ikke? Altså er det troværdigt, at hvis den person kommer der, kan man så... Altså der er så meget, der skal pusles på plads. Mm. Og det virker måske let. Det er ikke altid særlig let. Og der kan også være nogle benspænd, man laver for sig selv, fordi pludselig er der nogle politihunde, som ikke gør helt, som jeg gerne vil. Og så er jeg nødt til at gøre det anderledes. Men jeg føler faktisk, at i og med, at jeg ved, at jeg har et flow i historien, som er troværdigt, så kommer personerne til at have så meget mere energi, fordi så skal jeg ikke bekymre mig om, hvordan de... Altså, det giver mig en utrolig frihed med dem, så alt i alt føler jeg, jo bedre forberedt jeg er, jo mere kan der komme liv ind i dem. Og så er det naturligt, at der sker det ind imellem, at jeg er nødt til at ændre. Ikke? Altså, der er også, jeg har også gjort mig de erfaringer, at det er jo først, når jeg har skrevet bogen igennem første gang, at jeg for alvor kender personerne i den. Og så kan jeg jo, må jeg jo rette dem lidt til, og jeg kan jo også se,
ej, du bliver jo ikke helt sådan, som jeg gerne vil. Altså, så får de et lag mere, og jeg bygger lidt mere på dem, og jeg kan også se, at der bliver nogle bevæggrunde, som måske ændrer sig undervejs, og nogen, altså, det skal ikke være nogen hemmelighed, det er jo heller ikke alle, der overlever, selvom jeg tror, de vil overleve. Altså, sådan kan man jo også godt opleve det. Men det der med, at for mig, der bliver de nogen undervejs. Og det kan selvfølgelig godt ændre lidt i historiefortællingen. Men det er vigtigt for mig, at jeg ved, hvorfor denne her historie skal skrives, og hvorfor det skete. Ja. Jeg er ikke tilhænger, men det er jo meget, meget forskelligt, hvordan forfattere arbejder. Men jeg er ikke tilhænger af, at man sådan tænker, nå, men så kan jeg lige stikke lidt ind her, lidt ud der. Og, altså, jeg vil gerne have, at I tror på det. Det er også en af de grunde til, at jeg faktisk gør mig meget umage med den research, jeg foretager, inden jeg begynder at skrive. For mig er det, der handler det simpelthen, researchen handler simpelthen om troværdighed, ganske enkelt. Den handler om, at jeg kan overbevise jer om, I skal simpelthen vide, at når jeg siger, at politiet arbejder på den her måde, så skal I stole på, at det er rigtigt, fordi jeg har gjort mit forarbejde. Så når jeg siger, at det er sådan, så kunne det være sket sådan. Jeg har dobbelttjekket det, jeg ved alt om det. Og når den her flæskeklatter, som den hedder, kravler ind på huden, så ved jeg præcis, hvor lang tid det tager, før den har et en. Nå, hyt nu med det. Men det er vigtigt, vigtigt, vigtigt for mig at gøre den research ordentligt. Og det gør jeg ikke for at blære mig over for jer, for at sige, ej, hvor jeg er dygtig til at researche. Overhovedet ikke. Det gør jeg, fordi jeg gerne vil have, at I skal stole på, at når jeg skriver det her, så kunne det være sket i virkeligheden. Og det er udelukkende for, at alt andet kan være ren fiktion, ren fantasi, rent at skære noget, der stikker ind. Men det der med at tvære grænserne lidt ud imellem det der med, hvad der er fiktion og hvad der er virkelighed, sådan så jeg i virkeligheden kan snyde jer til at tro, at det hele kunne være sket i virkeligheden. Det er mit mål. Det er faktisk et ret godt mål, hva'? Ja. Ja. Sten hedder du? Ja. Ja. Grunden til, at jeg gentager det, fordi vi har direkte live, og du har ikke mikrofon på. Jeg får ikke bare ud af min faste, så vil jeg høre dig selv. Du siger selv, du filmatiserer dine bøger. Har du en juicy-drøm om at få dine bøger filmatiseret? Om jeg har en juicy-drøm om at få dem filmatiseret? Det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål, fordi der sker jo det. Eller det er i hvert fald sket for mig allerede siden den første bog, Grøn Støv. Der blev filmrettighederne solgt ret hurtigt. Og der var jeg jo utrolig urutineret, og jeg var helt vildt betalt til. Så man mig, og så var der pludselig en tv-serie eller en film, og fantastisk. Og det havde uden tvivl været en stor hjælp i starten. Så læste jeg manuskriptet til denne her første film. Det var faktisk en film, de ville have lavet. Du fortæller, at nogen, jeg ved godt, det ikke er jer alle sammen, der kender Louise Rick, men nogen vil jo kende hende, og netop det der med, at hun er ret, jeg gør i hvert fald, hvad jeg kan for at gøre hende ret professionel. Åbningsscenen i det manuskript, det var, hun bor i min gamle lejlighed på Frederiksberg. Meget praktisk, for så kender jeg den jo virkelig godt. Åbningsscenen var, Louise Rick står på sit løbebånd i stuen med et halvtomt glas rødvin. Hvad tror I helt ærligt, der var sket med min serie, hvis det faktisk var blevet filmatiseret? Bang! Så det er ikke altid lykkeligt, vel? Og så har de faktisk, altså filmrettighederne har faktisk været solgt op igennem flere omgange, og har ligget på Nordisk Film i lang tid, så blev det ikke rigtigt til noget, og har rundet USA, hvor, det kan jeg godt fortælle, det behøver ikke være nogen hemmelighed, for det blev ikke til noget, hvor ellers en vanvittig dygtig hovedforfatter havde skrevet, og det var et af de helt store selskaber, amerikanske tv- eller filmselskaber, der havde købt dem. Og ikke at jeg var blevet særlig rig af det gør man ikke nødvendigvis. Nå, det korte og det lange er bare, at jeg var ret meget op at køre, fordi jeg kendte godt hende der skulle skrive den op til film, ikke? Eller det var så til en tv-serie. Og den skulle foregå i New York. Det var De Glemte Piger, som foregår i Hvalsø, hvor jeg jo er vokset op, og hvor jeg har efterladt et liv for bunden af en skrænt
ved noget, der hedder Avnsø, som muligvis er det allersmukkeste sted, i hvert fald når man spørger mig. Meget vidunderligt skovsø. Det var i det hele taget utrolig smukt. Det er fint, når det bliver konverteret til New York, så dumper man hende i Hudson River. Det er lidt anderledes, ikke? Louise Rick, hun skulle være i NYPD, altså New Yorks Police Department, og hun var i øvrigt ikke chef. Nej, altså hun havde en profchef over sig, og så var hun sådan lidt klunte-tunte damen, som ikke rigtig lykkedes med noget som helst. De havde også taget Camilla Lind. Hun måtte godt være med. Ja, men jeg forstår da godt de der amerikanske producenter. Ja, og skal jeg fortælle dig, hvad du så ville have mødt? Og det er bestemt overhovedet ikke dårligt. Ja, det er totalt modsat end hvad du har skrevet. Ja. Ja. Fordi i mine bøger, der er Camilla Lind jo sådan ret lys i det, hun har skulderlangt lyst hår. Og der, og jeg er sikker på, at hun havde været smuk, men der var hun blevet en sort kvinde. Fordi vi skal jo dække alle områder. Og prøv at høre, alt var anderledes. Mm. Altså alt ved historien. Og jeg havde det sådan, at jeg måtte sige til min agent, at det her har jeg simpelthen bare ikke lyst til, det bliver til noget. Kan du huske, Maja Sjøvald og Per Valø, de blev filmatiseret, du hedder Bæk. Så deres grundidé med, at det er samfundet, der er forbryderne, er jo væk. Men amerikanerne købte rettigheden til endestation Mor med Walter Matthau, der skulle spille Martin Bæk. Den havde intet med Sverige, eller Martin Bæk, eller baggrunden for, at det var en katastrofe af en film. Jeg så det kl. 10 om formiddagen i Dagmar til en forpremiere. Vi sad og græd om den kamp, alle os, der elskede. Ja, som elskede, ja. Jeg havde det sådan, og gudskelov, så blev det så heller ikke til noget. Men der havde det sådan, jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor laver I ikke bare jeres eget? Men det var fordi, at i USA, der hedder den The Forgotten Girls, og den er blevet mit gennembrud derovre, og er gået rigtig, rigtig godt. Men det var simpelthen så, altså find dog selv på noget, ikke? Men nu er det faktisk sådan, at et andet amerikansk filmselskab har købt rettighederne. Men på en helt anden måde. For det første så er de vanvittigt gode. Og de har så allieret sig med, det her er en meget mærkelig historie, men den er rigtig. De har så allieret sig med et svensk tv- eller filmselskab, som så også har allieret sig med nogle danskere. Nu bliver den så skrevet af to svenske forfattere. Den foregår i Danmark. Den foregår blandt andet i Valsø, hvor de har valgt at placere en politistation. Jeg har forsøgt at forklare, men det er måske lidt utroværdigt med en politistation i en by, hvor der er 5.000 indbyggere, men ja, vi er ikke helt færdige med den diskussion. Men den vil blive optaget i Danmark. Altså, alt ser godt ud. Jeg har læst hele første sæson, helt specifikt de første to episoder, og det er en sammenblanding af De Glemte Piger og Dødesporet. Det er en meget anderledes historie, men Louise Rick og Camilla Lind er der, og de er egentlig ikke, det er ikke gakket, altså det er sgu ret interessant, og jeg har den holdning til det, at nu er det dem, der gør det. Jeg har hele tiden sagt, at jeg vil gerne være med på sidelinjen, jeg vil gerne bidrage specifikt med Louise og Camilla, fordi jeg vil virkelig blive ked af, at de bliver gjort fuldstændig til grin, ikke? Ja, okay. Og jeg har det stadigvæk sådan. Lige nu, der er det bud, som er længst. Det er der, hvor jeg egentlig tror mest på det. Det er også der, hvor jeg bedst kan holde det ud. Vi venter til din faster og jeg. Stens faster er min tætteste veninde, som jeg egentlig allerede har fortalt jer om. Gitte. Hun og jeg skal sidde i sofaen med popcorn og te og se den gå på skærmen, før jeg stadigvæk tror på det. Og sådan er branchen. Men måske sker det. Jeg er fandme glad for, at det ikke skete i starten. Hold nu op, mand. Det er da en katastrofe. Jesper Stein har jo faktisk også skrevet, solgt nogle rettigheder, der ikke skete noget endnu. Så det sker hele tiden. Hele tiden, hele tiden. Og særligt nu med den enorme opmærksomhed, der er på streaming, ikke? I alle mulige forskellige afskygninger. Ja. Sønderborg og Nyt og sådan noget. Ja, og særligt her. Nu kan det jo være, at det endelig kommer til at ske. Men optioner, altså det der, når de køber retten til det, det sker hele tiden, ikke? Og så sidder man jo lidt, når man er ny i den boldgade, hvor man bliver enormt glad, når filmrettet, og man tænker, ja, så så man mig være den på den røde løber. Til realiteten, som siger, måske sker det, måske sker det ikke, og lad os nu se, og måske bliver det godt, og måske bliver det ikke godt. Det er jo også en risiko, at man får det lavet, og så bliver det noget lort, og så bliver man virkelig ked af det, ikke?
Det er ikke nogen garanti. Det kommer jo fuldstændig an på, hvem der skal instruere, hvem skuespillerne bliver. Hvem skriver manuskriptet? Hvem skriver den? Ja, har de forstået dig? Kender de dig? Det er det. Jamen, det er jo det. Ja, så det er svært at sige, men vi afventer og ser. Men der bliver arbejdet på det. Men jeg ved i hvert fald, når mine erindringer udkommer om en barndom her, sådan, hvor så bliver det filmatiseret med det samme. Ja, de er jo allerede i gang. Ja, det er det nemlig. Så er der flere, der har spørgsmål, så er det nu? Ja. Hej, vil vi rejse dig op? Nej, det er flere. Undskyld. Louise Rick, om jeg fortsætter? Jamen, det er jo det, der er simpelthen så skægt, fordi jeg har aldrig rigtig nogen plan for igen, hvad sker der. Men ja, der kommer i hvert fald en til, fordi ideen er der, og jeg er allerede fyr og flamme og top nysgerrig. Gud, hvor er I dog dejlige. Er de sønhed? Jo, altså? De er super søde. Ej, det er jeg meget glad for. Vi er nået til vejs ende, men der sidder en dame hernede i lokalet. Hun har lavet en serie, der hedder Den Indre Fede Fugl. Og det er sådan en kunsttegneserie med citater. Eller Piet Hein, man kan også sige Storm Petersen. Hun er lidt af et lokalt, synes jeg, geni. Hun har en gave til dig, Sara. Hun kommer der. Nej. Dorte Wellendorf Lehmann. Kan du finde det, Dorte? Hun har jo selv lavet det. Hver tegning laver hun specielt til den, der nu stiller noget ved hende. Hun kæmper sig igennem på. Nej, hvor spændende. Velkommen til Dorte Wellendorf Lehmann. Ja. Det var faktisk alle, der så den inde på min. Nej! Og så har jeg en bog til os, som jeg har lavet. Det tak! Gud, tusind tak, kan I se. Ej, hvor er det flot. Tusind tak. Ordblind betyder ikke blind på livet. Det er virkelig rigtigt. Ej, mange tak. Hvor er du sød. Tusind tak. Ej, hvor fint. Jeg ved ikke, mange af jer, der har den bog, Dorte skrevet, den alt for fede fugl, hvor hun krydder det med både det ene og det andet. Den er der jo, der, Gud. Den er lige her. Den er lige der, ja. Og hvis Dorte kan få at vide, hvor man kan anskaffe sig den. I pausen er næste bogcafé. Nå, okay. Der er en, der hedder Majsa. Ja. Majsa. Hun kommer der. Med gave for bogcaféen. Nej, tak. Gud, hvor er det dog en stor fest at være her, hva'? Jamen dog. Ja. Nej, mange tak. Tak. Hold da op. Ja. Sikke en gavebud, det er at besøge jer. Jeg har ikke noget med til dig. Nå, men du er jo en gave. Jeg sender jo folk, det er meget hyggeligt, ja. Ja. Kære publikum, kære alle sammen. Kære læsere, nu sagde jeg publikum, det her svoret, jeg aldrig ville gøre. Det er læsere, der er her. Se, det var igen sådan en skrubtus. Det var fordi, du blev revet ned. Ja, det er sådan en begejstring. Ja. Jeg vil gerne sige tak til dig, Sara Blæde, for det du kom i dag. Jeg vil gerne sige tak til jer. Jeg vil bare gerne sige, hold op, hvor har det været en fornøjelse. Ja, tak. Altså, og hvor er det en fornøjelse at tale for jer. Og tusind tak, fordi I havde lyst til at komme. Jeg glæder mig helt vanvittigt, og jeg skal love for, at I har levet op til jeres ry. Og det var godt. Også dig, Allan.